Her er en smagsprøve på dagens afsnit. Jeg vil gerne advare mod spoilers for nogle film. Nej. Jeg vil gerne advare mod spoilers for Ferris Bueller's Day Off, Midsommar og Uncut Gems. Jeg var syg, og så tænker jeg, det ved jeg ikke, mit mindset er, at det er et eller andet sjovt sted, når jeg er syg, så tænker jeg, skal jeg se noget, jeg ikke har set før. Mm. Og Ferris Bueller lå lidt til højre benet, så jeg sådan, jeg ved, det er en feel-good film. Man glemte jo fuldstændig, at jeg var syg. Altså, den er fantastisk. Man har fuldstændig underholdt hele vejen igennem. Altså, det... Du har ligget som Cameron, ja. Oprigtigt syg, God. Og så har Ferris Bueller altså, du, hævet dig med stadigvæk. Ja. Holy shit! Ah, fuck, den var god, man. Den var virkelig god. Ja. Jeg har haft mange år til at tænke over den der. Det havde jeg ikke gjort. Fuck, det går stærkt. Nu bliver det godt. Så kør, du starter bare, når du er klar. Så kør den. Åh, hvordan fanden er det nu, jeg plejer at starte ud? Ja, så, det siger du hver gang. Nå. Hej derude alle sammen. Velkommen til Køges Filmklub. I er ikke i tvivl, for I har lige hørt den dejlige, dejlige titelmelodi, som er lavet af... Ja, pas. Det kan jeg ikke huske. Pas. Det kan vi ikke huske. Vi har fået fuld tilladelse og rettigheder til den. Skud ud til dem, der har lavet den, i hvert fald. Der er ikke noget hul om hej der. Men ja, velkommen til. Det er lidt tid siden, vi snakkede sammen sidst. Vi har nok haft lidt travlt alle sammen, tror jeg. Har vi ikke det? Jo. Sidst snakkede vi Ingmar Bergman. Ja, sandt. Og det var jo et helt stort emne. Mm. Og så har Lars og jeg, vi har snakket lidt løbende om, hvad fanden skal vi så snakke om næste gang. Og vi har været inde på nogle forskellige ting og sager. Fordi så i mellemtiden, så har vi kommet til at dykke lidt ned i en lille fyr, en lille argentiner ved navn Gaspar Noé. Som jo er fuldstændig sindssyg. Altså han er vanvittig filmmager. Ja. Provokatør og helt pisset. Så var Lars han er en rigtig hyggefar. Han er virkelig en hyggefar. Hvis du sådan tager interviews med ham, så er han så pisse hyggelig. Ja. Men han er med mig syg i hovedet. Men ja, men så hvad hedder det? Så var Lars lidt sådan, skal vi ikke snakke om det? Jeg slet, det kunne være egentlig også godt. Men jeg synes, vi skal gøre noget andet. Fordi det skal heller ikke blive sådan, at Køges Filmklub, det er bare kun af, at vi sidder og snakker instruktører, og ja. Kun har tema på instruktører. Så i dag, der har jeg, jeg har fundet tre film, jeg gerne vil snakke om. Og dem kommer vi til, at vi skal lige igennem noget andet først. Men vi skal snakke om tre film, og jeg kan da lige nævne dem med det samme. To af dem kan godt minde lidt om hinanden, og den sidste minder slet ikke. Altså, den er uden for kategori. Men du fandt et tema. Men jeg har fundet lidt et tema. Og det er fordi, at jeg har valgt tre film, som når jeg ser dem, så har jeg lyst til at sætte dem på lige bagefter, eller bare blive ved med, altså blive konstant se dem. Altså, jeg har lyst til at se dem hele tiden. Og det er Midsommar, som jeg har set 7 gange siden premieren i september sidste år. Hold da kæft. Så det er faktisk 7 gange på et år. Ja. Uncut Gems, som jeg har set 6 gange siden februar. Hold da kæft. Og så er det Ferris Bueller's Day Off. Som jeg har set 12 gange. Som jeg har set 3 gange siden august. er det virkelig august, du så den? Jeg tror faktisk, det er august, jeg så den første gang. Sted. Jeg sagde lige til dig, for en måned siden, da jeg så Ferris Bueller. Det var jo uden før, du så den. Ja, nå ja, det er det rigtigt. Ja, det, jeg tror, det er nok omkring... jeg mener, det var august, jeg så den sindssygt. Første gang. Det kan vi jo lige se her, fordi man kan gå ind. Vi sidder på Letterboxd her, og det er jo faktisk det. Men de film, dem skal vi selvfølgelig hoppe og vende og snakke om. Ja, det er sådan dagens tema. 18. august var første gang, jeg så Ferris Bueller's Day Off. Ja. Altså, jeg elsker den film, men det kommer vi til. Fordi at jeg tænker nemlig, en ting, der kunne være ret grineren, at vi gør her i Køges Filmklub, min filmklub, det er, at vi lige vender, eller jeg lige vender, og fortæller om, hvad jeg har set af mindeværdige film på det seneste. Jeg vil gerne måske bare, det var inden for den sidste uge, men jeg har sgu ikke lige set så mange film den sidste uge. Det er fordi, du var på casino. Jeg har været på casino, ja. Det er til en anden god gang. Det skal man til gengæld lade være med, når man har siddet og drukket halvanden kasse øl med nogle kammerater og en flaske Fanta Menta, så skal man ikke tage på casino. Nej. Det er der, man skal bare sige, nej, så bliver vi hjemme. Det er det, man faktisk bare skal stoppe. Det er lige præcis. Det er der, man skal stoppe. Nå, men hvad er der sket, siden vi snakkede sammen sidst? Jeg har set nogle film. Jeg har faktisk fået set en god røvfuld. Men det er, fordi jeg har kørt et Harry Potter-marathon færdigt. Ja. Som jeg begyndte på i maj måned, april eller maj. Ja. Begyndte jeg på Harry Potter-marathon med en kammerat. Så du har teaset den lidt over for mig. Men der snart vil komme en Instagram story. Ja, og det kom. Jeg smed Instagram story ud, hvor jeg reviewede hele pisset på en gang. Ja. Eller noget løbende, ikke? Mm. Man kan gå ind og følge mig på Instagram @køge, @KOEGE. Ja, så jeg har set alle Harry Potter filmene og dem vil jeg sgu egentlig ikke snakke om nu, fordi altså det kunne man snilt gøre i den afsnit. Jeg vil bare sige, de bliver sgu altså de starter ud rigtig fint, så er de ikke så gode i midten, og så er de rigtig gode i slutningen. Men er Harry Potter ikke lidt sådan, nu er det nogle år siden jeg har set dem. Ja. Altså vi snakker tilbage i 12. var sidste gang, jeg så den. Og det har jo så... Jeg blev overrasket af min roommate, for han satte den sidste på. Og jeg sad og arbejdede ved siden af.
da vi når en halv time ind i filmen, så går det op for mig, jeg har ikke set den her film her. Nej, det er rigtigt, du har ikke set den sidste, ja. Det synes jeg er vanvittigt. Men det giver god mening, hvis sidste gang jeg så lavede Harry Potter Marathon var i 2012. Ja, ja, og det har nok været lige op til ja. Death i Hallows Part 2. Men det tror jeg sgu også, altså jeg har ikke rigtig kørt sådan Harry Potter Marathon før, hvor jeg har sættet og set dem alle sammen i en kører. Det har jeg så heller ikke nu, kan man sige, for jeg har set dem over et halvt år. Men ja. Men nej, jeg synes sgu, altså jeg kan skide godt lide hele fortællingen om Harry Potter. Altså det er en skide god fortælling fra start til slut. Jeg synes bare, at de tre eller fire film i midten er ikke noget lort, men ikke særlig gode. Det er lidt der, altså det afspejler måske meget godt, hvor karaktererne er henne i livet. Altså de er i teenageårene. Ja, yeah. og det, man kan virkelig godt mærke, at de prøver at lave de her film til nogle teenage rom-coms, og det fungerer simpelthen ikke. Hvornår var det Prisoner of Azkaban og... den fjerde film. Hvornår er de fra? Ja, hvornår fanden er de fra? Det er ikke sådan noget 6... Ej, men der skal jo pisse langt tilbage her, for det er 100 år siden, jeg så dem. Goblet of Fire er fra 5, og Prisoner of Azkaban er fra... 3-4 stykker eller sådan noget. 4. Og jeg synes jo ikke, Prisoner of Azkaban var særlig god. Men var det ikke også lige den periode med Twilight og... Jo, det tror jeg. Så det var dengang, der var de der mærkeligt lidt mørke... Nej, Twilight kom sgu lidt efter. Twilight kom efter sådan noget 8 eller sådan noget. Det kan være, det var så var Harry Potter, der startede den lidt mærkelige team. Det kan sagtens være. Fordi altså, Goblet of Fire prøver virkelig at være sådan en teenage drama piss. Og det er den bare ikke. Altså, der er Breakfast Club sgu bedre. Ja, vær skud ud. Og den har jeg faktisk også set for nylig. Og genset for nylig. Så der var en lille segue ind i den. Men hvad har jeg ellers set? Så har jeg set Ferris Bueller's Day Off. Jeg har set en fantastisk polsk film, som jeg virkelig... Jeg har givet den 8 ud af 5... Nej, undskyld, det har jeg ikke. Hvad så, Mads? jeg har givet den 4 ud af 5 på min Letterboxd. Men jeg skal ind og ændre det, fordi at det er en indtil videre en 4,5, og jeg har stadig kun set den en gang, så jeg skal lige have genset den. Det er polske film Ida, instrueret af Paweł Pawlukowski. Det var sikkert udtalt helt rigtigt. Mener jeg. Prøv lige at vente lidt. Altså, den er... Ja, så, jeg har lige siddet og snakket om, at jeg skulle være forberedt. Pavel Pawlukowski, kraft. Ah, hvad? Ja, Pavel Pawlukowski. Og jeg har jo skrevet en roman om den. Ja, det har du faktisk, ja. Men hold kæft, en film. Altså, den er virkelig, og den er så godt skudt. Altså, det er egentlig smukkeste film, jeg nogensinde har set. Okay. Den er så pæn. Hvad har Paul ellers instrueret? Han har lavet en film, der hedder Cold War, som kom efterfølgende. Okay. Er det den der propaganda? Nej, den kommer, den anden en. Den anden en? Ja, okay. Cold War er ikke en propaganda. Nej, okay. Det er bare en fortælling om, om et par, der ligesom, du ved, aldrig rigtig kan finde ud af det, eller du ved, de går fra hinanden og sammen, og går fra hinanden og sammen. Og det er jo egentlig, det er måske Pavels indtil videre mest personlige film, fordi den ligesom handler om hans familie, eller hans forældre faktisk. Okay. Og karaktererne hedder det samme som hans forældre. Den er fra 13, det er en sort-hvid film? Ja, Ida er fra 13, og den er sort-hvid, og lavet og skudt i 1.33 til 1, mener jeg. Så det er en... Den er bokset ind, ja. Ja. Den er ikke helt firkantet, ligesom Lighthouse, men den er heller ikke bred format. Nej, okay. Og det passer filmen fucking godt. Altså, du, den kan ikke laves på andre måder. Den skal se sådan ud. Og Cold War på samme måde. Cold War også 1.33 til 1 og skudt i hvad hedder det, i sort-hvid. Kan man se den her nogen steder? Ida og Cold War, begge to ligger på Filmstriben. Gør de det? Yes. Puh. Det gør de. Skud ud til Filmstriben. Sponsorer os. Kontakt os. Det kontakt os, tak. Filmhusen@gmail.com. Sådan. Og så har jeg set en anden film, som også ligger på Filmstriben. En film, der hedder I, Daniel Blake. Som jeg var helt oppe at ringe over, har jeg givet 4,5 også på Letterboxd. Ja. 5, I, Daniel Blake, instrueret af Ken Loach, mener jeg, han hedder. Jo, det er Ken Loach. Og det, der er så vildt ved I, Daniel Blake, det er, at den er super vigtig. Den ligger her der. Tæt på. Sådan der. I, Daniel Blake, super vigtig, handler om arbejderklasse i, Storbritannien. Mm. Daniel Blake, titelkarakteren. Ja. Som ligesom, han har fået et slagtilfælde. Okay. Så hans læge siger til ham, du må sgu ikke arbejde længere. Eller du skal i hvert fald holde en pause fra arbejde. Ja. Nå, det er han jo pisse træt af, fordi han vil jo gerne ud og arbejde, men når lægen siger, du må ikke arbejde, fordi hvis du arbejder, så fucking dør du. Ikke? Så er han sådan, nå, okay. Jamen, så søger han noget, du ved, sick relief, eller hvad fanden det hedder, du. Altså, han søger sygepenge. Mm. Og staten, de er bare nogle røvhuller, så du, han, altså, det er en længere proces at få de her sygepenge. Fordi så er der nogen, der skal ringe til ham, men han har ikke modtaget det opkald, og han sidder i telefonkøer i flere timer og sådan noget, for bare at kunne fucking leve. Og der er et citat fra filmen, som også er med på plakaten. Ikke den plakat, du ser der, men på DVD-coveret eller Blu-ray-coveret. Jeg peger på. Jeg peger på min telefon. Ja. Der er et skide godt citat, som jeg også har skrevet i mit review, der hedder, I, Daniel Blake, demand my appeal date before I starve. Nice. Og det er jo, altså det er fantastisk. Det synes jeg, det er fordi, det munder filmen virkelig godt ud, og den er super naturlig. Altså den er virkelig, det er sådan en film, hvor du virkelig glemmer, at du sidder og ser fiktion, fordi det virker virkelig som rigtige mennesker. Okay.
Jeg synes den var helt fantastisk. Jeg elskede den. Elskede den. Han spiller fucking godt, ham den gamle, hvad nu han hedder, ham der spiller Daniel Blake. Dave Johns. Ja, Dave Johns, og han altså han var, du ved, newcomer. Altså han har ikke spillet skuespil før, og han spiller fucking godt. Sindssygt. Man har så meget sympati for ham. Det er helt vildt. Han var ikke sådan en teaterskuespiller eller noget. Nej, altså ingenting. Fuldstændig newcomer. Virkelig, virkelig absurd god film. Ja. Den ligger også på filmstriben. Jeg elsker i film. Nu er det ikke fordi det skal tage en afstikker til det, men jeg elsker når en film hvor titlen er et citat i filmen. Ja, det kan I jeg. Hej Daniel Blake. Ja. Det er jo det, vi har jo, min roommate og jeg er rask, vi har jo lidt en joke kørende, med at når vi ser filmen, hvis filmens titel, eller det er fordi, jeg vil gerne lave et supercut. Jeg vil gerne lave sådan en video, skal du hellere med vand? Ja, tak. Jeg vil gerne lave sådan en video, hvor man tager en masse film og blander sammen, og så for hver gang, at filmens titel bliver sagt i filmen, så kommer rulleteksterne bare. Altså, så slutter filmen bare. Så for eksempel, du ved, Fight Club for eksempel, ikke? Ja, ja. Du ved, Welcome to Fight Club, cut, roll credits, og så kører den bare. Det tænker jeg kunne være fucking sjovt. Men det har jeg sådan en lille joke kørende med, så hver gang der er nogen, altså du ved, man ser en film, og det så nævner titlen, så er det sådan lidt, cut, bare sluk for den. Du ved, jeg gad fucking godt gøre det en dag, men ja. Så bare sidde og se en film med nogen, der bare sluk. Man skulle vel lave sådan en rigtig super cut, hvor man har lavet en god research forinden, og så ja. Laver man cuttet, at de første 10 film bare går sådan her. Ja, ja, sådan bare, og så går der længere tid. Det kunne være virkelig sjovt. Welcome to Jurassic Park. Ja, welcome to Jurassic Park. Sådan er slut. Og så har jeg set en film, der hedder Battleship Potemkin. Ja, vi snakker stadigvæk om det film, jeg har set for nylig. Ja, ja. Og Battleship Potemkin, når jeg synes, det er super interessant. Og jeg ved ikke, hvor du kan se den herhenne. Jo, den ligger på Criterion Channel. Mm. Men nej, den ligger på YouTube. Gud. Nå, det er de der russiske film, ja, den ligger på Mosfilm. Ja. Men det, jeg synes, der er super spændende ved sådan noget som at se Battleship Potemkin. Det var den der propagandafilm. Det er nemlig en kommunistisk propagandafilm fra 1925. men den er super ikonisk. Og det er sådan, jeg synes, der er fedt, du ved, når man kan se en film, den er fra en, der hedder Sergej Eisenstein. Ja. Russisk instruktør, der lavede film og kommunist også åbenbart. Som lavede den her. Og den er, altså, den er super ikonisk, fordi det er sådan en film, hvor at... man har set... noget fra den altid. I andre film. I andre film. Ja. Så der, altså, der er en sekvens i filmen, meget ikonisk sekvens, der hedder The Odessa Steps. Mm. Filmen handler basically om... Hvad hedder det, når man står på skateboard nede i Brokestræde. Okay. Men hvad hedder det? Filmen handler om nogle... russere. De er på et slagskib, og jeg kan ikke huske, om skibet hedder Potemkin, eller hvad fanden. De er i hvert fald ude på sådan et slagskib. Ja. Og så der er noget mad, men det er fuldstændig forrådnet sig, alle deres mad. Og de får at vide, nu skal I bare fucking spise det mad her, og der er bulge til jer. Det er sådan noget suppe, bulge, okay. Et eller andet. Det er noget, ja, suppe, kødsovs, et eller andet. Ej, noget suppe, halløj. Det lyder ikke godt. Nej, bulge, tror jeg, det hedder. Og det vil de simpelthen ikke spise, så de vælger simpelthen at begå mytteri. Mm. De her besætning mod overklassen. Det er jo ligesom det kommunisme ligesom går ud på. Eller? Ja, ja. Det er i hvert fald, hvad jeg kan læse mig fra. Jeg læste lidt om det bagefter. Okay. Kommunisme, det er det her med at gå imod den højere magt. Ja, det er arbejder man... Ja, og det er du, alle for en-agtigt. Ja. Altså, alle er ens i kommunismen. Hej Sebastian. Dag Rask. Rask her igen, som traditionen tror. Ja. Og det er Sebastian Rask med 2 i'er på Instagram. Nå, for det. Nej, det kommer. Det vi gider ikke. Jeg kan nu lytte med. Ja, det er ret meget derfor. Det er ikke derfor. Dem, der lytter, de har bare ikke Instagram. Derfor. Der var den. Bum. men nej, hvad hedder det? Så Balsa Potemkin. Og så er det ligesom, så begår de ligesom mytteri, og det går skide godt, men der er så en af de her, der ligesom... Der er et enkelt slice derovre, hvis du kan tænke dig. Fint. Og så, hvad hedder det? Så hvad fanden var det? Nu tabte jeg den fuldstændig. Mytteri. Ja, mytteri. Og der er så en af de her arbejdermænd, der ligesom afgår ved døden under det her mytteri. Og så tager de ind til en by, der hedder Odessa, og så bliver han ligesom lagt ind i sådan et telt med tændt stearinlys i hånden. Og det er skide sjovt, for du kan se, han ligger og trækker vejret. Altså, du ved, den er fra 25. Det, ja. Men det er skide sjovt. Og så ligger han der, og så står der bare, så er der sådan et skilt, hvor der står All for a bowl of bulge, eller sådan noget. Og så alle de her i byen Odessa, de synes, det er det er simpelthen søn, så de alle er nede og ligesom pay respects til ham. Og jeg har aldrig, jeg synes, det er vildt, der er så mange extras med i den film her. Der er et skud fra den der Odessa-scene, eller der, hvor han ligger i teltet, hvor kameraet panorerer væk, hvor altså, der bliver bare ved med at fucking være mennesker. Altså, der bliver ved med at gå mennesker hen. Der er så mange mennesker. Ja. Det er fuldstændig absurd. Sindssygt, og det er jo, den er fra 25, den er for, så der er ikke lige fra... Jeg tror, sidst jeg synes, jeg så mange extras, det har været sådan noget
Ringenes Herre. Altså det er fuldstændig sindssygt, så mange mennesker der er. Ja. Og så, er de, så står de på den her trappe her, og du er ligesom, åh, de vil imod ordensmagten, de vil imod zaren, og, og så kommer zaren. Mm. Og begynder at skyde de her civile på trappen. Og så er hele den her trappe, Odessa Steps sekvens, den slutter af med, at der er en mor med en barnevogn op for enden, og moren hun dør, og så den her barnevogn, den står lige på kanten af trappetrinene. Altså det er fra den film. Det er nemlig, du har 100% set ja, det. Ja, man har set det i mediefag. Man har set det overalt, ikke? Ja. Og den står på kanten af trappen, og så er det, den kører ned, og musikken det spiller, og folk bliver skudt til højre og venstre. Og det, altså, og det er jo det, Roger Ebert han skriver i sit review, at man har set parodien flere gange, at man, altså, du, altså, man har set parodien så mange gange, at det kan være svært at tage originalen seriøs. Ja, ja, ja. Ikke? Fordi man har set det portrætteret så mange gange i andre sammenhæng. Mm. Men det er simpelthen herfra. Og du ved, montageklip, siger man jo lidt af det, Sarge Eisenstein, der ligesom opfandt montageklip med Battleship Potemkin. Så det er sådan, altså det er en virkelig, virkelig, virkelig fed film at se. Altså den er virkelig god. Det er sjovt, du siger det, fordi det tror jeg faktisk også, vi fik at vide i mediefag. Og det blandt andet var derfor, vi så den scene der. Men 100% at Family Guy har lavet... Family Guy, og det er også det eneste, jeg kan tænke på med parodier. Der ja, de har lavet alt det. Ja, det var fordi, du har sat McFarlane jo nok også selv af en cinefil. Eller cinefile. Mm. Men Battleship Potemkin, hvis I kan se den, så på YouTube. Ja. Søg på Battleship Potemkin Mosfilm. 75 minutter. Den var 75 minutter. Ja. Den føles måske... Jo, det føles nok deromkring. Ja, altså også så 75 minutter. Det, det er ingen tid. Det er en time og kvarter. Det kan du fandme godt klare. Ja. Ikke? Det er et afsnit Hell's Kitchen. Var det en time og kvarter? Cirka. Okay. Det er sikkert enkelt. Det er min guilty pleasure lige p.t. Nøj, hvor ser jeg meget Hell's Kitchen. Jeg sidder bare og venter på, det bliver onsdag. Er det dansk-britisk? Den danske Hell's Kitchen. Er det godt? Ja, det er fantastisk. Altså, det er så godt fjernsyn. Det er det rigtigt? Ja, men de kan ikke finde ud af at lave mad, dem der. Eller jo, det er sygt, det kan de. Og du, nu, jeg har en kammerat, der er med i det. Jeg har boet sammen med en, der hedder Malte, som er med. Malte, hvis du lytter med. Jeg håber fucking du vinder hele lortet. Ja, men du kan ikke lide mad. Jo, du han og du, men det er fucking, jeg skrev også til ham og sådan, hvad, det kan da ikke passe, bare sådan, men du ved, de der har lagt fælder for dem, bla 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 bla. Det er jo lavet, det er jo til rette lagt det her sted. Ja, det er TV-program. Det er nemlig TV, men det er altså, det er så fucking sjovt at se. Altså det er virkelig, fordi du ved, jeg elsker det. Du ved, jeg normalt er ikke til reality, men lige præcis det der, det er en sucker for. Ja. Kæft, hvor jeg elsker det. Ja. Det er godt. Hvad synes du om den seneste sæson af Bagdysten? Jeg ser ikke bagdyst. Jeg ser sgu ikke på stor bagdyst. Det var noget. Jeg har set lidt af det, og det var også, jeg lapper det fucking i mig. Altså, jeg lapper det i mig. Ja. Du ved, Paradise, nej, det skal jeg ikke have, men det er sådan noget. Robinson. Nøj, Robinson er godt. Jeg har sittet og set Robinson, hvor jeg så råbt af fjernsynet. Du ved, som om jeg sad til en fodboldkamp på stadion. Så padel dog! Jamen, det var helt vildt. Men det er ikke Hell's Kitchen. Det er ikke Hell's Kitchen. Der har vi også siddet og råbt lidt af ham, Johnny, der. Ja, han er, det må jeg ikke sige. Og så, hvad hedder det? Jamen, så har jeg så set alle Mission Impossible-filmene. Og de er sgu egentlig solide nok på nær toeren. Den er elendig. Altså, det er en virkelig, virkelig, virkelig dårlig film. Jeg kunne sige, at jeg elskede den som barn. Toeren er elendig. Ja. Den er så dårlig. Der er mange slow-mo-scener. Den er så dårlig. Det er duer og slow-mo. Det, altså, det er en, hvad hedder han? John Woo-film. Okay. Ja, det er det, han hedder. Det må du lige definere. Det, John Woo, han er bare kendt for at lave... slow motion. Og duer. Og duer. Ja, virkelig. Det er også ham, der lavede Face Off. Nå, gud. Ja, okay, så ved vi jo, hvad han... Hvad hedder det? Men Face Off er sgu da egentlig meget god. Jeg har faktisk aldrig set Face Off. Nå, altså jeg har ikke set den siden mediefacetiden. Nej, men... jeg har aldrig set Face Off. Det skal jeg have gjort. Ja. Men han, han har lavet en kinesisk... Kinesisk film, der hedder Hardboiled, som jeg heller ikke har set. Men den skulle være ret god. Okay. Og det er også bare sådan noget med at hoppe med to pistoler i slow motion. Og skyde bad guys, mens der flyver duer ind foran skærmen og sådan noget. Altså det er virkelig, altså der er fucking mange duer. Det var jo en scene i Mission Impossible, det der. Præcis, præcis. Men kan vi blive enige om, at det er Mission Impossible 2, hvor Tom Cruise har det pæneste hår? Ja. Det flagrer mig. Det vil jeg gerne give dig ret i. Ja. Det vil jeg gerne give dig ret i. Og så ved jeg sgu ikke, om jeg vil nævne flere film. Mm. Jo, jeg så Short der i biffen. Jeg var i filmografen til Short der. Ja. Og jeg havde fået ned i Holy Fridge at drikke øl hele dagen. Så jeg skulle nok ikke have taget en så stor fadøl, da jeg vandede sig short der. Jeg var måske en lille smule fuld, da jeg sad og sov. Der var der lige den sidste halve time, der sad jeg sådan, der skulle jeg lige lukke det en eller anden gang imellem. Det blev fordi, den er meget mørk film, meget mørk filmet. Ja, ja. Men jeg synes, den var skudt virkelig godt. Altså virkelig, virkelig godt skudt. Prøver lidt noget andet end bare almindelige danske film. For eksempel, jeg har aldrig nogensinde set en split-diopter blive brugt i en dansk film. En hvad? Split-diopter. Det må du lige... Det vil jeg gerne forklare. Når jeg sidder og ser Tarantino bruger det. Mm. Nogle gange. Og det blev faktisk også brugt i Mission, eller ikke Mission Impossible. Det blev brugt. Jo, det blev brugt i Mission Impossible 1. Bliver det brugt en del. Og så bliver det brugt i, ja, det er jo en instruktørdebut. Ja, det kan jeg se. Og så bliver det brugt i Toy Story 4. Det er den, jeg vil sige. Det bliver også brugt i split die. Og en split die op der, det er en plade, eller det er sådan en linse, et filter, faktisk. Du sætter ind foran dit kamera,
som gør, at du kan både have baggrund og forgrund i fokus. Gud. Så det vil sige, at du kan have en stående, det bliver brugt i Reservoir Dogs for eksempel. Ja, ja. Så står der en i forgrunden og snakker og er i fuld fokus, og så dem i baggrunden, han snakker til, er også i fuld fokus. Okay. Og så lige midten, hvor billedet skiller, der kan du sådan se, at det er sådan meget sløret, fordi du ved, at det er der, den går over, ja. Splitter i opdøren. Det er en super fed teknik. Jeg vil sige, ja, for det er en super fed teknik, men også en teknik, der meget hurtigt kan gå galt. Lige præcis, men ja. Det fungerer skide godt i short der faktisk. Sindssygt. Ja. Det er brugt, hvor de sidder i bilen og snakker. Ja. Så kameraet er ligesom, du ved, fra den ene siderude og filmer fokus på, hvad hedder det, vores hovedkarakter, eller en af hovedkaraktererne, som sidder bare og lytter til ham i baggrunden, der snakker, og der er fokus på dem begge to. Det fungerer skide godt. Sindssygt. Ja. Jeg kunne godt lide den. 3,5 ud af 5. 3,5 ud af 5. Ja, tak. Nå. Og, nåede du til vejs ende? Den, vi nåede til vejs ende, for der er sgu ikke flere, jeg lige vil nævne. Fantastisk. Umiddelbart. Nej, det er der faktisk ikke. Jo, så vil jeg lige, jeg har lavet lidt om på det med Letterboxd. Ja, du nævnte lidt med nogle lister. Ja, jeg har lavet nogle lister på Letterboxd, og dem kan man jo gå ind og tjekke, hvis man vil. Men det, man måske skal være opmærksom på, det er, førhen i min, på min forside, der var der noget, der hedder Favorites. Og det var så min 4 yndlingsfilm of all time. Ja. Det er det ikke længere. Nu er min favorites, det er de bedste film, jeg for nylig har set. Okay. Så den, der ligger der, det er Ida, Ferris Bueller, I, Daniel Blake og Battleship Potemkin. Og så når jeg så ser en film næste gang, hvor jeg tænker, den her, den er mindeværdig. Og jeg tror min spærregrænse, det må være 4,5 ud af 5 eller sådan noget. Mm. Hvis det var 5 ud af 5, så ville det jo bare basically være de samme film, eller du ved. Men ja. Så jeg tror sådan noget, 4, eller hvad jeg siger, lige tænker du sådan, den her, den var fandme god. Altså den kunne et eller andet, så ryger de op på der. Okay. Og så har jeg lavet nogle lister. Jeg har lavet en liste, der hedder min top 10. Ja. Den kan I lige hurtigt få fra 10. Vi starter fra 10 og går op til 1. Her, Under the Skin, Whiplash, Cloverfield, Ferris Bueller's Day Off, Saving Private Ryan, Lawrence of Arabia, Climax, Apocalypse Now og Jurassic Park. Der er jeg jo ret glad for, at jeg har set dem alle sammen på nær Apocalypse Now. Og så, Apocalypse Now har jeg set, men det var helt tilbage i folkeskolen. Så den tæller ikke. Og så Under the Skin. Så står der bare, kun du har set 40%. Det kan være. Jamen det er fordi, jeg bruger... Og du har ikke bare uddateret? Nej. Nej, okay, jeg siger, per dag dato, jeg fik appen, ja. Der begynder jeg at tænke. Ja, okay, så jeg har ikke kun set 42 film eller sådan noget. Nej. Og så har jeg lavet nogle andre lister også. Jeg har lavet en Gaspar Noé ranked, en von Trier ranked, en Tarantino ranked, Bergman ranked og en Kurosawa ranked. Hvad er den næste, der kommer? Næste jeg liste. Kunne godt finde på måske at lave en Bresson, Robert Bresson, rank ham. Ja. Jeg vil også gerne rank Spielberg. Og jeg vil også gerne rank Paul Thomas Anderson. Ja. Jeg tænker, jeg tager nogle af mine sådan yndlingsinstruktører. Eller dem, der ligesom du har gjort indtryk på mig. Ja. Og det har alle dem her faktisk. Eller Tarantino. Det ved jeg ikke. Tarantino, han er, det er bare, han er Tarantino. Jamen, Tarantino, er han ikke lidt mere sådan... Han er mainstream. Han, ja, han er en underholdningsinstruktør. Ja, det er han. Og der, jeg synes jo, Inglourious er den bedste. Men jeg har endnu ikke set Jackie Brown. Det har jeg sgu ikke. Det må jeg indrømme, det har jeg ikke gjort. Men ja. Nå. Yep. Vi skal videre teksten. Og det var da meget smart, at vi lige snakkede om det her med... Det snakker vi så bare slet ikke om. Så snak om det nu. Jamen altså, det er fordi, jeg vil gerne have en segway, fordi vi har fået feriepenge. Ja. Her for nylig. Ud fra... Ja. Jeg bestilte lidt minden i dag. Det var gået fuldstændig forbi min næse. Forbi din nogle af vores penge var nedfrosten. Nå, ja. Altså der kunne skat bare sidde sådan, nå super. Nå ja, så får du dem, når du bliver pensioneret. Nej, men jeg har bedt om dem. Ja, ja, men hvis du ikke havde bestilt dem. Nå. Og jeg har det bare sådan lidt, du ved, sådan, mellem 10 og 15.000, alt afhængig af, hvor stort et arbejde du har haft. Ja, altså sådan 10-15.000, når du får pension, er vel ikke særlig mange penge, er det det? Altså vil du lægge mærke til det? Jeg ved det sgu ikke. Altså, ikke, jeg tror, jeg får en kæmpe pension, men... Jeg ved det virkelig ikke. Jeg ved ingenting. Altså jeg ved det ikke, jeg ved det ikke. Jeg gider slet ikke have pension, jeg sparer sgu da bare op selv. Ja, ja. Nå, det var lige mig. Men jeg har bestilt en masse film nemlig. Ja. Til dem, der følger mig på Instagram, de har nok blevet bombarderet med stories af mig, der pakker film ud. Og de kan sgu blive bombarderet igen, for jeg har en pakke liggende ved siden af mig her. Hey! Og dem skal vi jo lige se. Og det gør vi her live on the podcast. Yes. Så har jeg satan nede med fået flere pakker. Og vi pakker dem ud her live på Filmhulen Podcast. Podcast. Køs Filmklub. Nu skal vi se, hvad der er her. Oi. Ja. Ej. Satan. Ja, nu skal jeg nok lade være med at sige. Men hvorfor optager du ikke bare en lang video, og så lægger den op som story? Lige fordi det er meget godt, med, at der lige er et cut. Så kan så du lige kan se, hvad du... Så kan jeg lige orientere mig. Ah, selvfølgelig. Og lige lægge den pænt. For Satan, The Exorcist. Jeg har aldrig set Exorcisten, så jeg glæder mig rigtig meget til at se den. Og det er sådan en... Det er både directors og theatrical cut. Det bliver sgu meget spændende, det her. Så den glæder mig til at se. Jeg har aldrig set den.
Så har jeg bestilt The Human Condition Trilogy, så det er tre film, der alle sammen var omkring 3 timer. Så Ringenes Herre, woo, igen. Det er film fra Masaki Kobayashi, som har instrueret Harakiri, som jeg virkelig vil anbefale, man ser. Den ligger på filmstriben. Så har jeg bestilt Kwaidan, som også er en Masaki Kobayashi-film. Jeg aner intet om den, kun at den skulle være ret god, og så synes jeg, Kobayashi har lavet en god film i Harakiri. Så er der Godard-boksen her. Goddag, Godard. The Essential Collection med god gamle Jean-Luc Godard. Der er lidt af hans film, der er Breathless, Un Femme Est Un Femme, Le Mépris, Alphaville og Perrault Le Fou. Og jeg har kun set, hvad hedder det, Breathless, som er en fantastisk film. Så det er skide godt, det her. Der var lidt flere her. Der var Man Escape, som jeg har snakket om før, den ligger på filmstriben. En film af Robert Bresson. Og hvad hedder det? Den her, den er fantastisk. Og det, der er fedt ved den, det er, at det er en film, der giver sin slutning væk i titlen. Altså, titlen er en spoiler alert. Men alligevel, man sidder under hele filmen og bare lige sådan, gud, slipper han ud. Og ja, det gør han. A Man Escaped. Og på dansk hedder den En Dødsdømt Flygter. Så ja, det er skide godt. Og så er der den her, som jeg glæder mig rigtig meget til. Mishima. A Life in Four Chapters. En film af Paul Schrader. Og jeg ved nul om den. Jeg ved bare, alle jeg følger, der har set den her film, har forgudet den og sat den på deres top 10 lister. Så jeg glæder mig, fuck, altså mine forventninger er super høje, hvilket nok er lidt farligt. Og så er The Deer Hunter, den kender jeg, men ja, de skal jo så bare over og stå herovre. Skal jeg gå med dem? Nej, det er fint. Nå, nej, okay. Det er fint. De må gerne stå der. Hvad hedder det? Jeg sætter jo et meget stort pris på, at, og jeg ved ikke, om det er et bevidst valg, men at du har steppet op dit game i forhold til, at artworket på de senere film, du har købt, har været top notch. Jamen, altså, jeg prøver bare at sige Deer Hunter her, for eksempel. Jamen, det er jo sgu ikke engang bevidst, jo. Det er jo bare fordi, at, hvad hedder det... Man har bare begyndt at gøre det noget mere, jeg måske. Jeg tror simpelthen bare, at man har fundet ud af, at det er fucking godt at have noget fedt artwork på sin, ja, altså på sin Blu-rays. Hvor Ferris Bueller, den har jeg også bestilt, men den er ikke kommet endnu. Det er det grimmeste cover. Ja, det er vel bare det klassiske, er det ikke det? Det er bare ham, der ligger, du ved, fra slutningen, ja, med solbriller på. Og så ligner det sådan, du ved... Det er nusset. Det ser fucking grimt ud. Nå, det er fordi, de har taget måske bare et screenshot nærmest. Jeg ved det, altså det er virkelig ikke særlig pænt. Ja, okay. Så den, altså du ved, det er lidt synd. Men Ferris Bueller, den er også lidt, altså hvis man skal lave et fedt artwork, den er svært at lave et fedt artwork over, fordi så skal man bare tegne ham måske. Ja, men det vil også være sådan lidt, ja. Ja, jeg ved sgu ikke. Altså man kunne sgu sikkert, fordi igen, du ved, det her, det jeg har den, tror jeg aldrig, jeg var kommet i tanke om, at det skulle være, du ved, en tegning af deres sidste duel i Deer Hunter, ikke? Og det er jo, altså du ved, det hvor han sidder og prøver at sige til ham, kom hjem. Ja. Er det ikke det? Det er længe siden, jeg har set det. Det er det samme her, Jeg kan sagtens huske det der setup der, men jeg kan ikke huske, hvad de snakker om. Nej, men jeg kan ikke huske, hvad de snakker om, men det er jo noget med, at han er blevet bims af Vietnam. Som de fleste blev. Ja. Men Mishima, fuck, jeg glæder mig til at se Mishima. Igen et fedt altså, cover. Og det er jo sindssygt. Altså, jeg glæder mig virkelig meget til at se den her film, og den skulle være mega saturated, altså den skulle være virkelig farverig. Er det rigtigt? Og så er det sådan en, du ved, umiddelbart, når jeg ser det her, så tænker jeg, du ved, sådan, Mishima Alive in Four Chapters, så tænker jeg, det er en film, der var fucking lang tid. Ikke? Ja. Men er vi enige? Jo. Det er en film, den kan kun vare 8 timer eller sådan noget. Den var 2. Ja. Så det er jo super nemt. Det er til at spise. Ja. Fordi og det er Criterion Collection. Og så ja, Man Escape virkelig taget ind på filmstriben. Gør jeg selv en tjeneste at se Man Escape. Havde du set den? Ikke nu. Så jeg var også, jo løbet tør for film. Du er rigtig. Så du skal altså også se den. Så filmstream sponsorerer lige, så vi kan se Unlimited. Altså vi kan få lov til at se bare lidt flere. 2-3 mere. Men jeg er Manscaped, og den kunne jeg sikkert også godt finde på at købe igen hos Criterion. Men nu har jeg cursorens, men det er fordi jeg prøver vitterligt at spare lidt penge. Jeg er så fucking fan. Jeg ville ønske det var mig, der har lavet den her. Det cover her. Coveret på Criterion er også ret fedt. Er det det? Ja. Det er det genialt. Og så Godard. Jeg har jo allerede bestilt Breathless fra USA, men den kommer først om noget tid. Så, men det er også primært, fordi jeg vil gerne se de andre, og de er ikke rigtig udgivet andre steder. Så det er en fucking god boks at have det her. Okay, på den måde, ja. Med alle de her, med Alphaville og sådan noget. Perrault Le Fou! Perrault Le Fou! Men ja, Godard, virkelig interessant film med jer fra 60'erne. Det er tiden, der hedder Godard, for vi ved godt, hvad vi tænker på som danskere. Godard! Og så den her, den er jeg også lidt spændt på. Det var lidt nogle impulse. Det er, altså, det er mega blind bias, altså kæmpe blind bias. Jeg ved intet om de her film. Altså ingenting. Jeg ved det er bare, også fedt jo. Jeg ved bare, at de er pisse lange. Og den her er ikke så lang. Hvad står der? Jo, 183 minutter. Var Quite On. Og The Human Condition trilogien har en sammenlagt spilletid på 5 timer. Nej, undskyld. 5... Det var mere end det, ja. 574 minutter. Au. Ja, det er langt. Altså er det sådan en, der har været en tv-film? Altså, jeg ved ikke, jeg tror bare det er tre film, der er lange. Den vejer også bare lige. Ja, den vejer fucking meget.
Det er fucking godt. Jeg skal også, jeg vil fucking gerne, jeg vil også virkelig gerne. Jeg vil virkelig gerne se en film der hedder Dekalog. Dekalog? Ja. Ja, nu stopper du med de der danske, halvdanske Dekalog. Det kan det da. Dekalog eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke. Det er egentlig, jeg mener det er Krzysztof Kuślowski. Du kigger lidt på mig, som om jeg ved. Det ham ved jeg ikke, Kuślowski. Han har lavet du tænker på, jeg er i lærer hos dig. Det er rigtigt. Han har lavet Three Colors Trilogy. Oh, ja, okay, andre, ja, ja. Film. Gud. Han har lavet en film, der hedder The Decalogue. Eller Decalogue. Det, et eller andet med ja, ja. Decalogue. Som var 10 timer. Og jeg så lige Barry Jenkins. Barry Jenkins, han, hvad hedder det, han har lavet Moonlight. I hans Criterion Closet Pick, der var han sådan, der tager han den ud, The Decalogue der, tager den ud og sådan lidt. Da jeg hørte om den her, det første jeg gjorde, var jeg gik ind på eBay for at købe den, for jeg var lidt sådan, man kan sgu da ikke lave en film på 10 timer, det skal jeg se. Eller du sådan, ja, ja. Tænk vildt, der er nogen, der lavede en film, der var 10 timer, den skal jeg fucking se. Ja. Så den har vildt over at købe. Criterion har en udgivelse, men jeg tror, jeg skal købe den hos Arrow, fordi den er meget billigere, tror jeg. Mm. Men de er pisse dyre. Jeg tror, den koster 500-600 kroner. Men det er fordi, de har nok produceret så mange af dem, fordi de ved, at de vil ikke få det solgt. Det er nok det, men der er fandme meget, jeg kunne købe mig fattig i det her. Ja, ja, ja. Jeg kunne købe mig fattig i det. Men nu skal vi heller ikke snakke mere om dem. Og det er også det er lidt svært nogle gange, at hvad siger du til sådan en Jean-Pierre Melville, eller Jean-Luc Godard? Skal vi lige se noget drejer? Hvad er du på det? Så det er sådan, så det er også det, man skal også lige være humør og sådan noget. Og når man bare har lyst til, som mig, at se Ferris Bueller's Day Off hele tiden, så er det også svært. Og når det så er sagt, så når vi til det. Der er, segway. Det, I har ventet på, nemlig. Vi skal snakke om de her tre film, jeg har singlet out. Og jeg tænker, at vi starter med at snakke om Ferris Bueller. Ja. Som er en film, jeg elsker overalt på jorden. Jeg er blevet så glad for den film. Det er helt vildt. Ja. Det var en film, jeg så, og så var jeg bare sådan, du ved, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst, du ved, virkelig, du ved, har mavegrint så meget. God damn, that shit was good. Ja. Du ved, altså, når Ferris Bueller, han i starten siger, they bought it, så er jeg bare på. Og jeg tror, jeg har nævnt her i podcast før, men nu går vi lidt mere i dybden med den. Ja. Fordi jeg elsker Ferris Bueller. Og hvad siger du, til Ferris Bueller? Altså, jeg så den første gang tilbage i det kunne jeg selvfølgelig have tænkt over, inden vi begyndte at filme og optage. Det var på Damhusvej, og det var i tilbage i 16, tror jeg. Ja. Jeg så den første gang. Jeg var syg. Syg eller syv? Syg. Nå, syg, ja. Jeg lå syg med influenza. Jeg er meget, meget sjældent syg. Ja. Jeg er sikker. Jeg har set influenza en gang hver anden år eller sådan noget. Ja. Og så når jeg får influenza, så bliver jeg bare... Altså, så dør du. Så er det man flu. Ja. Og jeg lå der, og så ved jeg ikke hvorfor, så var den på Netflix. Og jeg tænkte så, man kender jo den her film. Man har hørt om den. Man har hørt om den. Jeg har altid hørt om Ferris Bueller's Day Off. Lige, og man har jo hørt, man set det der Bill Poster 1000 gange, man har set den blevet genskabt 1000 gange. Ja, ja, bare Deadpool, der virkelig du gør, og du ved, Deadpool, og jeg tror senest sådan noget som Spider-Man Homecoming, har sådan en hel Ferris Bueller-sekvens, der hvor han hopper igennem gaverne, ja. Eller gaderne, haverne. Der spiller, der en af de huse, der løber forbi, der kan man se fjernes baggrunden. Nå, så ser de Ferris Bueller med den scene, hvor han løber. Fuck, det griner. Ja, det er det griner. Det var en fantastisk scene. Men jeg var syg, og så tænker jeg, det ved jeg ikke, mit mindset er, at det er et eller andet sjovt sted, når jeg er syg, så tænker jeg, skal jeg se noget, jeg ikke har set før. Mm-hmm. Og Ferris Bueller lå lidt til højre benet, så jeg sådan, jeg ved, det er en feel-good film. Man glemte jo fuldstændig, at jeg var syg. Altså, den er fantastisk. Man har fuldstændig underholdt hele vejen igennem. Altså, det... Du har ligget som Cameron. Ja. Oprigtigt syg. Gud. Og så har Ferris Bueller altså, du, hævet dig med stadigvæk. Ja. Holy shit! Ah, fuck, den var god, man. Den var virkelig god. Jeg har jo haft mange år til at tænke over den der. Det havde jeg ikke gjort. Fuck, det går stærkt, man. Nu bliver det godt. Nu bliver fucking godt, det her. Og jeg kan bare huske, at jeg var helt oppe at køre over det. Sådan, det kan ikke passe. Det kan ikke passe, den er så god. Og det kan det bare. Altså, ja. Det kan bare passe, at den er... Altså, du ved, der er ikke et wasted moment i den film. Altså, nej. Alt er bare... Lige og så er den så fucking sjov. Altså, det er... Jeg elsker ham der, hvad hedder det, ham læreren, som jo et eller andet, som faktisk bare var en lærer. Altså, han var ikke skuespiller, ham der, anyone? Det er så sjovt. Jeg ser, når der kommer callback til det lidt senere, hvor, hvad hedder det, hvad nu han hedder, skoleinspektøren. Ja. Ja, nu skal vi have. Nu har vi jo vores fine app, vi burde tage frem. Ferris. Ja, vi sidder lige på vores telefoner. Sorry. Gud, jeg så den tilbage i juli. Hvad jeg sagde til dig en måned siden, jeg så den sidst. Hold op, ja. Ed Rooney. Ja. Når Rooney, han skal ud med Sloan, efter de har ringet og taget røven på ham og sådan noget, og hvor han virkelig, du ved, bliver, hvor han løber rundt og sådan noget, det er fucking ja, sjovt. Ja, det var, hvor han tror,
Ja, hvor han tror, at han snakker, men så er det faktisk Cameron, han snakker. Ja. Men da han skal ud og aflevere hende derude foran med bilen, så er der et skud bagfra, at de står og kigger ud mod bilen, og der kan du høre inden for et af klasseværelserne, anyone, anyone? Og det er, ja, men seriøst, jeg så det første gang, jeg var fucking færdig af grin. Jeg fucking elsker det. Han er, altså han er, det er så sjovt, at det der, den der monotome, og du er sådan, altså den der måde, du ved, and you know this leads to... Anyone? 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 Globalization, which then leads to... Anyone? Anyone? Det er så fucking sjovt. Det er altså en mand, der har været i sit erhverv i lidt for mange år. Det er det sjoveste. Kæft, man. Jeg har så meget lyst til at se den film nu. Jeg har så meget lyst til at se den. Du fatter det, seriøst, ikke? Åh, shit. Skal vi bare fuck det her podcast, og så ser vi først ud? Ja, så er det. Tak for det, du med. Altså. Nej. Men dårlig nyhed, den er jo ikke på Viaplay eller Netflix længere. Den ligger ikke nogen steder. Nej. Det er jo derfor, jeg har bestemt eller, den. Eller filmstriben, prøv lige at tjekke. Det gør den ikke. Nå, sans. Det mener jeg ikke. Skal jeg lige tjekke. Og til jer, hvis I gerne skal have tjekket, hvor en film ligger, en god app at bruge, en der hedder Just Watch. Det er også en hjemmeside. Så går man bare ind, og så skriver man, så skal man bare lige sørge for, at man er sat til Danmark. Så skriver jeg her, Ferris Bueller. Ferris Bueller's Day Off. Den ligger til leje på Blockbuster, Viaplay og Apple TV. Okay. Og den kan købes på Apple TV og Blockbuster. Og så hvis den så var til streaming, så var der så en, der hed streaming op over. Okay. Men der nævner og den også Filmstriben. Ja, Filmstriben er med her på. Fedt. Ja. Fordi Filmstriben er lidt den tjeneste, vi føler bliver overset hos mange. Og det er 100%. Altså, Filmstriben er en vanvittig tjeneste. Fuldstændig. Og hvis I hører med Filmstriben, så få lige Ferris Bueller ind. Ja, det. Du kan jo skrive til Filmstriben. Ja, du kan komme med recommendations, eller du ved, ønsker. Ja. Det kunne være, man skulle gøre det. Men så føler man også lidt, vil jeg bruge den på den? Har jeg ikke en anden film, jeg hellere vil bruge? Nej, men vil så smide nogle flere ønsker, stadig jeg lige. Ja, okay. Jeg så ønsker jeg bare 40 film, jeg lige. Men altså, for at spille det der, for eksempel altså, sådan en film som Battleship Potemkin, kunne de sagtens have liggende anden på Filmstriben. Mm. De har jo, nu ved jeg ikke, nu er det noget tid siden, I var nede og kiggede den, men dengang vi havde Bergman-tema, der havde de fem ligger, der ligger stadigvæk Bergman film derinde, så vidt jeg ved. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, der bliver muet ud derinde. Det virker ikke sådan. Der ligger jo sådan noget 2.500-3.000 film. Men der er også kortfilm indblandet. Er der, og der er dokumentarfilm også. Og dokumentarfilm. Og det er alle danske kortfilm ligger derinde. Ja, der er virkelig meget. Men det der også, fordi du ved, A Man Escaped ligger stadigvæk derinde. Og Harakiri ligger stadigvæk derinde. Og det er virkelig længe siden, jeg så Harakiri. Ja. Som man også burde se, den er virkelig, en virkelig, virkelig solid samurai-film. Ja. Men nej, Ferris Bueller's Day Off, jeg elsker alt ved den film, og jeg tror, min yndlingssekvens i den, det er nok, men det er også bare, fordi jeg bliver så pumped, dertil karnevalet, eller optoget, hvor han synger Beatles med Twist and Shout. Ja. Det er en formidabel sekvens. Fuldstændig. Altså, jeg har hørt Twist and Shout på repeat siden. Ja. Jeg har hørt Twist and Shout i 2 måneder nu. Altså, og den holder stadigvæk. Shake it up, baby. Shake it up, baby. Twist and Shout. Fun fact. Mm? Den sang er jo optaget i slutningen af en 16 timer lang record session, eller recording session for Beatles. Og han var ude at sige, John Lennon, at hans stemme var ødelagt i sådan noget, altså uger, flere uger efter. Okay. Og det er også derfor, at i starten var han ikke så glad for det, han havde lavet med på Twist and Shout, fordi han synes at det var for rough. Men det er jo det, der gør sangen så fed, at det er sådan det der... Ja, det er det der unge Beatles. Ikke, det er virkelig et godt nummer, og det passer fucking godt ind i filmen der. Fordi alt kulminerer, og folk står og danser, og hans far står og twister også. Ja. Fuck, jeg elsker det. Altså, jeg elsker den film, og så synes jeg også, at den er også mega god, fordi at den jo også har noget på hjerte. Mm. Og det er jo det første, han siger, Ferris Bueller. Eller noget af det første, han siger, og så det sidste, han siger. Eller noget af det sidste, han siger også. Det er jo det der med, at du ved life is moving fast, eller sådan noget. Skal jeg ikke lige prøve at finde det? Ja. Kan du ikke sige noget imens? Jo. Giver ordre her. Fordi at, ellers så skulle jeg jo ligesom, nej. Fordi det er jo det, som man ikke skal glemme, når man ser den her film, det er, at det er en hamrende sjov film. Men det er også en film, hvor du lærer noget, du tager noget med derfra. Mm. Og du føler også, at du har været på en rejse på en eller anden måde. Du har været med dem på tur. Du har haft fri en dag. Ja, du har sådan en day off. Lige præcis. Og det han siger, det er, life moves pretty fast. If you don't stop and look around once in a while, you could miss it. Ja. Og det er jo vildt det film, jeg snakker om. Ja. Og du ved, jeg tror nok, en af de vigtigste karakterer i filmen, det er jo faktisk Camerons karakter. Mm. Fordi han har det her mega dårlige forhold med sin far. Mm. Fordi han, som han siger, du ved, hans far elsker hans bil mere, end han elsker ham. Ja. Og du ved, han får altid ballade og bla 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 bla. Altså, jeg siger ikke, at man skal gå ud og smadre sin fars bil for ligesom at komme videre. Men det er jo sådan, altså, det er jo sådan ligesom symbolikken i det her med, at du ved, bilen betyder alt for hans far. Mm.
Og det er det, Cameron så går ud og smadrer bilen, for at, du ved, så kan de ligesom få sådan en manu i manu. Ja. Og ligesom få snakket igennem, om hvordan er hvorledes. Men det sjove er jo, at bilen går netop ikke i stykker på, altså med det, de gør, det han er bange for, at den går i stykker. Det, nej, der kommer den ikke, når den er hjemme igen. Ja, det er, når den er hjemme, og de prøver at køre the miles backwards. Det, og det, hvis I ikke ved det, hvis I har en bil, der har kørt, altså hvis I skal til at sælge en bil, og den har kørt mange kilometer, så kan I jo bare bakke kilometerne af. Ja, og hvis I så kender en bilmekaniker, så kan han jo løfte den op for jer. Ja, ja, og så kan det bare sætte den i bakke, ja, og så har en mursten på, og så ryger de der miles af. Prøv at have en bil, og så kører den i minus, og sælge den på DBA. Ja, ja, det kan man sagtens. Hvad hedder det? Men det sjove er også, der er så mange ting at sige om den her film her, men noget af det, som der er rigtig fedt, også det der lidt definerer John Hughes i den her film her, instruktøren bag, det er det der med, at der kører også nogle små historier i baggrunden. Altså ja, der er hele den her same fortælling med bilmekanikerne, der ja, egentlig stjæler bilen ja, og kører afsted med den. Også altså, en fantastisk Star Wars reference. Nå ja, det er rigtigt. Hvor skuddet starter på, du ved, asfalten, og så kommer Star Wars titelmelodien. Ja, ja. Jeg tror måske lidt, du ved, Pille lidt ved den, tror jeg. Mens bilen, du ved, ligesom rumskibet i starten af 1'eren, kommer op i toppen af frame, du ved, og så bare den, der bare sidder. Det er fucking sjovt, ja, mand. Ja. Det er så sjovt. Altså, du ved, det er bare en fantastisk film, og du ved, et univers, der bare er hyldende morsomt at se, fordi du sådan, det er fjollet, og det er goofy, og det er over the top, men det er, altså, det er tilpas. Altså, du ved, sådan, det er lige præcis, fordi filmen ved lige præcis, hvad den er, i og med, at den også bryder den fjerde mur hele tiden. Ja. At, du ved, Ferris, han kan snakke med os. Mm. Men ikke, altså, og de andre ved det ikke, altså de kan ikke høre det. Nej. Han sidder også og snakker med publikum, selvom de andre sidder lige ved siden af, og der er, altså, der er aldrig nogen, der kan mærke til det. Nej. Og det er jo pisse fedt, synes jeg, for det fungerer fucking godt. Ja. Altså, det er nok 100% der, sådan noget, som Deadpool har fået idéer fra, fordi det fungerer så fucking godt, den film her. Nu ved jeg ikke, hvor gamle Deadpool-tegnserien de er. Nå, men de senere, tror jeg. Det tror jeg. Ja, jeg den tror, er fra 85. Han er alligevel en lidt nyere. Den er fra 5 eller 86, Ferris Bueller. Ja. Det er også lige meget. Ja, ja. Men den er i hvert fald helt igennem fantastisk. Men jeg synes, der er mange, der refererer til Bueller's Day Off, når de snakker om at bryde den fjerde væg. Og det gør man også. Og jeg ved ikke, om det... Altså, det er jo ikke den første, der... Nej, det kan det umuligt være. Det kan det umuligt være, fordi der har en Buster Keaton-kortfilm, der bryder den fjerde væg. Ja, præcis. På en genial måde, faktisk. Jamen, Bergman gjorde det. Gud, ja, Bergman bryder sgu da også den fjerde væg flere gange. Ja, i Autumn Sonata. Det er rigtigt, det var i 70'erne. Så, ja, det er faktisk virkelig sjovt i Buster Keaton der. Den måde, han bryder den fjerde væg på. Det er ved, at man har altid brugt den fjerde væg. Så jeg ved ikke. Nå, men det var lige meget. Men i Buster Keaton der, en dame, der sidder i bad. Og hun sidder i bad, og så sidder hun med sæben, og så smutter sæben ud af hånden på hende, og ligesom falder ned på gulvet. Og så skal hun til at rejse sig op for at tage den, men så vil hun jo vise sig, eller blot sig. Mm. Og så kigger hun op i kameraet, og sådan, aktier det gør. Ja. Du laver sådan et, really? Det må jeg sgu ikke lige se i ansigt. Ja, ja. Og så kommer der seriøst en hånd ind foran linsen, og dækker til, og så går væk igen, når hun har regnet. Altså, det er så sjovt. Det er så sjovt. Ja. Det er 1922 eller sådan noget. Det er sgu meget sjovt. Det er virkelig sjovt. Ja. Men man også, tegnefilm har også altid gjort det jo, for eksempel. Jeg sidder og tænker på sådan noget Chuck Jones og hans Warner Brothers, du ved, hvad hedder det, Wild Coyote, eller hvad fuck han hedder. Ja, men altså, hvad hedder han, Bugs Bunny gør det da også. Ja, ja, lige præcis. Så du ved, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg lige har fået ind i hovedet, at Ferris Bueller skulle være den første, der gjorde det. Men det er, den gør den nok bare så succesfuld. Det er måske den første, som gør det, ja, succesfuld på den måde, men det er også måske den første sådan... Mainstream film, som gør det, hvor man bare sådan... Ja, hvor det måske blev sådan, wow, der kan man også gøre det. Ja, lige præcis. Hvor det ikke er en artsy film. Altså, jeg har sgu ikke lige læst op på det, det skulle jeg måske nok have læst lidt trivia, inden vi startede her. Altså, de andre film, vi skal snakke om, dem har jeg masser af trivia på, fordi at dem sidder jeg over og onanerer til dagligt, skulle jeg til at sige. Men nej, altså Ferris Bueller, jeg synes, den er... Må jeg lige prøve at nævne noget? Ja, selvfølgelig må du det. Fordi du nævnte noget af det her med, at man tager også noget med fra den. Mm-hmm. For eksempel det her sidste citat, du lige læste op lige før. Jeg synes, det er sikkert samme tidsrum, han siger det her. Men han kommer med hele den der monolog der, hvor han snakker om, at... Jamen, hvor han lidt åbner op for seeren. Det her med, at jamen, Cameron, han tager på et dyrt college, og hende her, hans kæreste her, jeg ikke husker, hvad hun hedder... Hun bliver først færdig næste år. Ja, og ved, så ja, han sidder og så siger sådan lidt der, men altså, vi er også nødt til at nyde, vi er unge nu, mens vi er unge. Det er der, hvor Cameron han har gået baglås. Ja, lige præcis. Efter at have set det, hvor mange miles der er. Ej, okay, det er fucking godt. Men der synes jeg også bare, det var der sådan, for mig var jeg sådan tænkt, særligt her, jeg tror faktisk, det var tredje gang, jeg så den, hvor jeg tænkte, gud, altså det er også sådan rimelig dybfølt øjeblik, det der, hvor man sådan, det er jo rigtigt, fordi jeg tror, der er mange sådan, særligt sådan efterskoleelever, gymnasieelever, når de lige er ved at være slutningen af det, at de går op for dem,
puha, den her tid kommer aldrig igen. Det var det, for eksempel, da jeg gik på efterskole, der var det jo sådan, alle ens efterskolevenner, man var bare sådan, det her, det er mine venner for livet, og jeg skal ses med dem altid, og bla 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 bla. Ja. Jeg snakker med minimale af mine efterskolevenner. Mm. Altså, du ved, sådan, og du, når jeg siger snakker, så mener jeg, at du ved, jeg ses med få. Altså, du ved, det, min kammerat Asger er nok den, jeg ses mest med fra min efterskole. Ja. Fordi han er oppe i Odense. Så, altså det er fucking, så man skal virkelig huske at nyde de her ting. Ja, lige præcis. Fordi, life moves pretty fast. Ja, vi har lige siddet sådan, det var sidste måned, august og juli måned. Det var ikke sidste måned. Men det var det corona, det startede for lige altså for et par dage siden, ikke også? Ja, lige præcis. Det skulle man næsten, altså, det går fandme stærkt lige pludselig. Altså, jeg havde lige vende mig til det. Det var i marts. Ja, det var det. Altså man skal sgu lige stoppe op. Og så Matthew Broderick, han gør jo altså han er jo født til at spille en rolle. Og det er... Det er ham, der spiller Ferris Bueller. Ja, yes. Ja, han er født til at spille Ferris Bueller. Fuldstændig. Han er så charmerende. Ja. Det er helt vildt. Jeg elsker ham. Jeg elsker ham. Skete der ikke noget med... Var det noget med, at han... Jo, han har været inde og sidde og sådan lidt? Ja, jeg ved ikke, om han var inde og sidde, men han kom til at slå en ihjel. Og... Ja, han slog to mennesker ihjel. Ham og hans daværende kæreste, skorstræk kone, som spiller Sloan faktisk. Gud. De var i et biluheld, hvor et modkørende passagerer, de døde. Ja, okay. Begge to, mor og datter. Og jeg ved ikke, om han fik en betinget... Jeg tror, han gjorde det. Han fik et eller andet. Det er uagt som manddrab. Ja, og det slår mig også fuldstændig ud, jo. Ja, ja, fuldstændig. Altså, han er nok aldrig blevet den samme. Nej, jeg tror, han er ikke rigtig... Han er, sådan, han er meget mut og meget selv. Ja. Af god grunde, altså. Jeg ved ikke rigtig, hvad han har lavet siden. Jo, han har lavet den der amerikanske Godzilla, som var noget lort. Det var før, var det ikke det? Nej. Nej, jeg mener før. Var det ikke før ulykken? Jeg kan ikke huske, jeg tror, ulykken det var sådan ret tid, kort tid efter. Det mener jeg sgu, den var. Nå. Jeg kan ikke huske det. Det er også lige meget. Ja. Men en virkelig god film. Men det er faktisk... nu nævnte jeg lige at det her med, at jeg havde sagt til min nye roommate, det her med, at hun skulle prøve at åbne lidt op for ældre film. Mm. Der er det her en oplagt film at starte med. Oplagt film. Ja. Oplagt film. Fordi selvom man ikke kan de gamle film, alle, jeg vil næsten våge at påstå, alle kan et eller andet sted godt lide den der 80'er-æstetik. Det er i hvert fald, tøjstilen er jo mere eller mindre populær igen. Musikstilen og sådan noget. Ja. Altså, du ved, bare høre Weekends. Ja. The 80's er the shit. Mm. Så vil du elske Ferris Bueller. Fordi Ferris Bueller, det er 80'erne. Ja. Bum. Slut. Ja. Ikke? Selvom de tager du, Twist and Shouter fra 60'erne. Men stadigvæk. Og så jeg elsker det citat, hvad han siger på et tidspunkt, da de er til baseballkampen. Det er Cameron, der sidder der. Hvad fuck er det, han siger? Hvad fanden er det? Bada, swing, bada. Ja, fanden, så bare, og så kommer det. Bada, swing, bada. He can't hit, swing, bada. Fuck, jeg elsker det. Jeg ved ikke hvorfor. Det sjove er jo, at det er jo sådan en ongoing myth, hvornår den her film foregår. Folk kan ikke knække koden. Nej, hvornår? Der er en parade, hvor der er julemand med, men den kamp, de til, den foregår om sommeren. Og det er sådan, folk kan slet ikke gennemskue. Nå, jeg vil også, det er rigtigt nok. Ja, fordi den er jo, der er også mange, der er sådan, hvor fanden... Jeg så den med en, og han var sådan lidt sådan, hvorhenne er det? Hvilken by er det? Ja, det er Chicago. Men det siger de også kun lige starten. Ja, det er rigtigt, ja. Og det var også noget, der også gik op for mig tredje gang, jeg så den. Hvilket, du, ja, igen, du, man kan godt være lidt langsom nogle gange. Men det der med, at, du, sådan, at den starter ud med den der radio-halløjsa. Mm. Altså, og det gætter jo lidt på, du, det er jo Ferris Bueller, der nok har hørt radioen, hvor han hører, at det bliver en fantastisk dag med, du ved, temperatures in the high 70s. Det er jo Fahrenheit, så det er varmt. Så det er jo derfor, han ligesom, du, så pjekker. Ja. Ikke? Hvor det var sådan første her tre gange, hvor det gik op og var sådan, gud ja, det er jo egentlig, altså grunden til det, at den her radiocast, altså det her radiocast er med i starten, det er jo for ligesom, at der er en grund til, at han pjekker. Ja. Ikke? Ja. Det ved jeg ikke. Det kunne godt være den eneste, der først lagde mærke til det tredje gang. Men sådan det. Man kan godt være lidt distræt nogle gange. Sådan går det. Så er det mere afsluttende ord omkring Ferris Bueller, det er... Skal lige ind på den igen. Er det... Bada, swing, det kunne du gøre, men den har du taget, så jeg tænker, jeg er nødt til at nævne noget andet. Mia Sara, Siona Peterson, Sloan Peterson. Ja, Sloan. Ja. Føj, hun er lækker. Ja, hun er eddermand med en fræk sagt. Kæft, hun er flot. Hun er eddermand med en ben. Og det er helt vildt. Fuck, men hun har virkelig meget hår på armene. Hår på armene? Ja, hun er sådan virkelig, du ved, sådan, altså, der er mel voldsom. Og hun er hispanic. Jamen, hun, altså, det er jo kraftigt, men du ved, sådan, der var nemlig på et tidspunkt, hvor jeg, du ved, lige så kom, lige, man blinker lige en gang, og så er man sådan, gud, sidder jeg og ser Dawn of the Planet of the Apes. Ah, hun er jo død sex. Hun har fandme med, altså. Det er ikke, fordi det gør noget. Nu er det det, jeg ser, når jeg hun ser må, den lidt træls. Hun må jo gerne have hår på armene, det er slet ikke det. Der er ikke noget galt med det. Der er også det er et enkelt skud, hvor det er virkelig tydeligt. Jeg kan ikke huske, hvilket skud der er. Der har hun virkelig meget hår på armene. Hun har de der sober der. Det klæder hende. Hun er fucking lækker. Altså, ja, hun er pivfræk. Jeg kan godt forstå, at Ferris Bueller er glad for hende. Ja, det kan også godt forstå. Og vil gifte sig med hende. Ja. Og så har han hans søster, det hende der med i Dirty Dancing. Lige præcis. Ja. Ja, hun fik jo gennembrudt i Dirty Dancing. Sådan. Ja, rigtig, rigtig. Og Charlie Sheen har jo også en cameo i filmen. Gud, ja, det er rigtigt. Ja. Og der han havde jo ikke sovet, var det i 48 timer op til optagelserne. Det kan man godt se.
Og det var nemlig det, der var pointen. Det var, han skulle ligne en, der var død mørbanket. Det var sådan, og han spørger sådan, what are you in for? Drugs? No, what are you in for? Drugs. Det er fucking godt. Fuck, jeg elsker den film. Ja, men det er virkelig, hvis I ikke har set Ferris Bueller's Day Off, jeg ved godt, det er mig, der er langsom, men hvis I ikke har set den, så fucking se den. Jeg tror, der er mange, der ikke har set den. Det er den vildeste, altså den sjoveste og sødeste og dejligste film nogensinde. Ja. Jeg elsker den. Jamen, det er virkelig. Fuck, men hvorfor er det, vi begge to kun har givet den 4,5 egentlig? Jamen, jeg har ændret min. Du har ændret din? Første gang, jeg så den, gav den 4,5. Okay. Og så anden gang, jeg så den, gav den 5 ud af 5. Og tredje gang, gav den 5 ud af 5. Og nu skal jeg se, at den 5 ud af 5. Altså 5 ud af 5. Altså, ja. Den er røget op på en 6. plads af min all-time yndlingsfilm. Altså, og den kunne sikkert også godt ryge højere op, for jeg vil se den. Altså, jeg tror ikke, I forstår det ikke. Jeg har lyst til at se den her film altid. Du er blevet afhængig af den. Jeg har lyst, jamen, prøv, det er crack, det her. Det er fucking værre end crack. Jeg har lyst til at se den her film. Men man kan sige, det er noget billigere end crack, og noget mere sundt end crack. Korrekt. Ja. Jeg har bare lyst til at se den hele tiden. Den er fantastisk. Så fabelagtig film. Fabelagtig. Ja. Se den for helvede. Se den for satan. Lej den. Giv den nogle penge. Smid penge afsted. Lej den inde på... Alle har fucking Viaplay, eller så har jeres forældre det, fordi de er afhængige af reality. Gå nu ind og lej filmen. Den koster 19 eller 29 kroner. Ja, det er pisse billigt. 20-30 kroner for at lege en verdensklasse film, og så har man den, ja, det er 48 timer eller sådan noget. Så kan man jo bare se den igen og igen og igen. Ja. Og det kan man. Altså, det kan man. Og hvis det hele brænder på, så kan man også få den på en måde, hvor man leger pirat et kort øjeblik. Du, ja. Fucking helt lortet ulovligt alligevel. Se den. Se den for helvede bare. Ja. Den er fucking 85, den har tjent de penge, den skulle. Se den. Og året efter, der laver han jo, hvad hedder den, Breakfast Club. Ej, hvad for? Er det, nå, er det året før, ja. Det er 84. Ja, eller 83. Jeg kan ikke huske det. Den er der, Breakfast Club er i hvert fald før Ferris Bueller. Men John Hughes er også en instruktør, som... John Hughes, han har jo så mange synonymer også. Jo. Altså, du ved, han har jo lavet rigtig mange film under andre navne. Er det rigtigt? Jamen, jeg kan ikke huske, hvad for nogen det er. Jeg ved bare, han har lavet film under andre navne. Sindssygt. Og så, hvad hedder det? Det har jeg aldrig helt forstået, når folk gør det. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er, fordi du ved det. For shit, sådan gik. Jeg ved det sgu ikke. Ja. Men det er jo John Hughes. Det er han jo nok er mest kendt for, udover selvfølgelig Breakfast Club og Ferris Bueller. Det er jo, han har skrevet Alene Hjemme. Det kan jeg faktisk godt huske, ja. Han har skrevet Alene Hjemme, og så blev den instrueret af Chris Columbus. Yes. Som jo har lavet... Rigtig meget lort efterfølgende. Ja, han har så lavet de første to Harry Potter-film. Han har lavet også en... Ja, det er rigtigt, ja. Han har lavet de to første Harry Potter. Han har faktisk skudt Harry Potter-filmene i gang. Det er også nogle gode børnefilm. Det er, de er virkelig gode, de første to Harry Potter-film. Ja. Altså etteren, når man lige genser den, så går det op for en, hvor fucking meget der sker i den. Der er fucking fart på. Altså, der sker noget fucking hele tiden. Det er så sindssygt. Den tredje akt af den film, der sker bare noget hele tiden. Ja. Du ved, så der er planter, så skal de spille skak, og så er der nøgler, der skal findes. Og det er det. Og det er det, der er så sjovt med Harry Potter, fordi der er den klassiske Harry Potter-fortælling med, at de skal redde eller noget. De skal noget, der har virkelig stor betydning for Hogwarts. De går også lige i skole ved siden af, og det skal vi også se. Ja. Det er også det, der er så sindssygt med sådan en som... Ja. Nej, det var ikke, vi skulle ikke snakke Harry Potter, jo. Det må vi lige gennem. Midsommar. Vi skal videre. Jeg har nemlig en film ikke mere, som hedder... Midsommar. Som er fantastisk. Ja, den er virkelig god. Som der står på fronten af den Blu-ray, jeg har stående her, der står der... An era-defining masterpiece. Og det er det. Fordi, altså det er et mesterværk, den her film er. Hvis du spørger mig. Jeg synes, den er så vild. Første gang, jeg så den, var i Biffen tilbage i september 19, sammen med min ekskæreste. Og der var jeg sådan ikke helt op og støde over den. Jeg tror, jeg gav den 3,5. Ja, altså det. Så genså jeg den. Ja. Og så skrev jeg også mit review. Det er sådan, what was I thinking? Og så gav jeg den 4,5. Og så så jeg den igen, og så jeg den igen, og gav den... Jeg tror, 4 gange, jeg så den, var det sådan... Der tror jeg bare, jeg skrev, fuck it, masterpiece. Og gav den 5 ud af 5. Men det var, fordi du soundtracket. Altså det her... Okay, vi kan snakke om film, man altid har lyst til at se. Midsommar kan jeg også altid se. Men soundtracks, jeg hører til konstant, eller lytter til konstant, blev det blandt andet Midsommar soundtrack. Jeg ser sangen Fire Temple, som jeg synes er et gudsmukt stykke musik. Okay. Altså, det er så flot og så dejligt. Hvem er det, der har lavet musikken? Bobby Krillick. Jeg håber, det udtaler rigtigt. Og så er det jo pisse irriterende, fordi nu snakkede vi Ida lidt tidligere, og det var Pavlikovski. Pavel eller noget. Pavel Pavlikovski. Hold op. Pavel Pavlikovski, instruktør. Ari Aster, han har en cinematographer buddy, som han har gået på filmskole med, som har skudt alle hans film. Og han hedder Pavel Pogorzelski.
Det er forvirrende. Så er det sgu også svært at finde rundt i. Der er Pavel Pavlikovski, og så er der Pavel Pogorzelski. Men Pogorzelski er super dygtig cinematografer. Men jeg synes bare, Midsommar, det er bare en vanvittig film. Og man skal se Director's Cut, har jeg fundet ud af efterfølgende. Nå, no, ja. Det er den, jeg har set jo. Du har kun set Director's Cut, ja. Og jeg kan huske, da jeg så Director's Cut første gang, var jeg sådan, du ved, det var god. Bare nøjes med theatrical. Okay. Så jeg theatrical en eller to gange, og så tænkte jeg, nu ser jeg sgu lige Director's Cut igen. Og så gik det op for mig, at det er nok bare den eneste måde, man skal se den her film på. Mm. Det er Director's Cut. Ja. Fordi der bliver lidt længere, men det gør den sgu ikke noget at være lidt længere. Og jeg kan ikke huske præcis, hvilke scene det er, men jeg kan huske, du nævnte nogle scener, hvor jeg sådan tænkte, det er lidt besynderligt at fjerne den scene. Jeg kan ikke huske, hvorfor det var. Men jeg kan bare huske, at jeg tænkte det. Ja, jo, det er den der, hvad hedder det, hvor de skal en offring til vandet. Ja, offring til vandet, ja. Er super mærkeligt, at den er væk. Ja. Men altså filmen, theatrical, fungerer udmærket uden. Ja, ja, ja. Altså du, man kan sagtens... Altså, man mangler bare lige det der baghistorie. Mm. Og så synes jeg også, men det jeg synes, der er virkelig interessant ved den scene, det er, at den er mega, hvad hedder det, den virker super teatralsk på en eller anden måde. Altså, du ved, sådan, jeg tror lidt, at de, hvad hedder det, spiller altså, du ved, det virker som om, at Horka-folket spiller skuespil for at narre Danny. Ja, ja. Fordi den virker så fake, den sekvens. Mm. Altså, helt vildt fake med, du ved, barnet og sådan noget. No! Don't do it. Mm. He has already shown that he is willing. So yeah. Don't throw him in the water. Bla bla bla. Og så smider de så bare Connie i stedet for. Ikke? Yeah. Yeah. Så det er jo det. De har nok hele tiden planlagt, at Connie skulle smides i. Og så har de bare lige skubbet Danny det allersidste. For at skubbe hende og Christian væk fra hinanden. Yeah. Fordi Christian jo er et fucking asshole. Ja, han er ikke en good guy. Men det er også det der pointen han er i filmen. Kæmpe røvhul i døgnet. Ja, lige præcis. Men i theatrical cut er han et røvhul. Yeah. I director's cut er han et fucking røvhul. Yeah. Altså helt vildt. Men det er også det går en fin tråd med hvad filmen, fordi det er jo lidt det der med Midsommar og Ari Asters andre film, det er det der med at de har jo to handlinger eller de har to betydninger. Ja, anden film. Men han der. Han har kun lavet to spillefilm. Gud, er det rigtigt der. Men altså der vi har Hereditary og så har vi Midsommar. Og Hereditary handler om at miste og skulle bevare et sår. Ja, og så handler Midsommar om et breakup. Ja, Midsommar handler jo vildt om, hvordan du kommer videre fra, altså du, ud af et dårligt forhold, eller videre fra et dårligt forhold. Ja, ja. Ja, og så bliver accepteret af noget nyt. Ja, et eller andet, altså du, jeg vil nok sige, du mere det der med, du sådan, du altså den handler om det der med, ja, breakup og toxic relationships og sådan noget, mm. basically. Ja. Og så nok også, du ved, ja, at finde en ny familie. For det er jo det, hun i sidste ende gør, hun får sig en ny familie. Ja, for hun blomstrer bogstaveligt talt til sidst. Hun blomstrer bogstaveligt talt. Smukkeste slutning nogensinde. Ja, ja, ja. Altså virkelig en smuk slutning. Fuck man, jeg har lyst til at tude hver gang, jeg ser den slutning. Ja. Hvor hun sidder der og smiler, og musikken bare brager afsted. Men også bare coveret. Det er lidt, kæft jeg kager over det her. Coveret, nu er det lige den, du har ikke helt. Nej, det er lidt jeg mere close. Jeg synes, den er så fed, hvor det er sådan helt close up. Ja. Og det var faktisk, da jeg så Midsommar, der sagde jeg til mig selv, at jeg vil ikke vide noget om den. Ja. Det eneste jeg vidste om den, det var at jeg havde set coveret. Mm. Det var det eneste, og så havde jeg tror læst nogle overskrifter, men du ved, jeg har ikke læst ind på den, og jeg så ikke nogen trailer eller noget sådan, så jeg gik ind til den mega blind. Okay. Og jeg havde kun set posteren, som du viser frem der. Ja. Og det er jo den altid mega dejlige, hun hedder Dani i filmen, hvorfor kan jeg ikke huske, Florence Pugh. Mm. Som hvad hedder det? Hun er så skøn, hun er. Og så spiller hun fucking godt. Altså du ved, al respekt for at hun blev nomineret til en Oscar. For hvad hedder det sidste år hun blev nomineret Little Women. Ja, hun blev nomineret for Little Women. Der spiller hun også virkelig godt. Mm. Men hun skulle have haft den for Midsommar. Ja. No fucking doubt about it. Men jeg tror det var fordi at det var nok lidt nemmere at nominere hende i hvad hedder den Little Women. Nej, det var ikke det. Hun var nok Little Women, er det A24? Pas. Det kan jeg sgu ikke engang huske. Det tror jeg ikke det er. Altså Lady Bird var A24. Så har det nok været. Åh, hvorfor fanden, hvorfor undersøger vi ikke lige sådan noget, inden vi går i gang? Little Women. Nej, det er bare en Sony-film. Okay. Og Columbia Pictures. Men det er nok fordi, altså A24, de smed jo alle deres, hvad hedder det, de smed alle æggene i en kurv med Uncut Gems, som vi skal snakke om lige om lidt, eller lidt senere. Så der var rigtig mange af deres film, der blev overset. Og så tror jeg bare, at også et eller andet sted var nemmere at få hende nomineret i birolle, kvindelig birolle, frem for kvindelig hovedrolle. Okay. Jeg kan ikke huske feltet, men det var sådan nogenlunde... Det var pretty good. 2019. Men hun var altså hun spiller fucking godt i Midsommar, Florence Pugh. Altså hun er en kvinde, der er, det er en, fuldstændig ødelagt. Det er en tour de force præstation. Jeg elsker at bruge sådan en ord som tour de force. Tour de force. Det er sådan en anmelder, bror. Tour de force. Elsker det.
Men ja, hvis man ikke har set Midsommar, så skulle man gøre selv en tjeneste, og den er ikke at finde nogen steder andet, end du skal leje den. Ja. På enten Viaplay eller Blockbuster. Ja, fordi der var en periode på Viaplay på et tidspunkt. Ja. Var det ikke det? Jeg tror, du kan leje den derinde. Der kan du tjekke Just Watch. Det gør vi ikke for jer. Nej, nej, det kan I sgu bare selv gøre. Vi gør det med alt det andet, nu er I. Men den er, altså den virkelig, og det er der, synes jeg, også Ari Aster, det er sådan en, altså han har hurtigt blevet en af mine, altså også en go-to yndlingsinstruktør. Altså jeg skal sådan se alt, hvad han laver-agtigt. Mm. Og jeg har set alle hans kortfilm, og jeg har set Hereditary. Altså, hvis man gerne vil se en af hans kortfilm, så skal man se den, der hedder noget med The Thing About The Joneses, eller sådan noget. Ja. Yeah. Okay. Den hedder et eller andet med The Joneses, i hvert fald. Bare søg Ari Aster på IMDb, eller sådan noget, så kommer den op. Ja. Men hvad hedder det? Den havde jeg nemlig set for mange, mange år siden, og var sådan, this is pretty fucking weird, I like it. og så gensøger jeg den. To gange, faktisk. Og virkelig tydelig kortfilm. Og man kan godt mærke allerede der, at han er ved at finde, du ved, sin ting. Den handler om en sort familie, hvor at sønnen er forelsket i faren. Og de har lidt seksuelle udskar. Det var det der med, det var en mærkelig film. Ja, og de knipper. Okay. Eller basically, sønnen voldtager faren. Meget mærkeligt. Sådan. Den er sindssygt nok. Den er faktisk virkelig fed. Men det er sådan noget, The Thing About The Joneses, eller sådan noget, i den stil. Okay. Det er noget med The Joneses i hvert fald, og noget med et eller andet about them. Men nej, det var ikke det, jeg skulle snakke om. Midsommar, virkelig formidabel film. Ja. I kan nok ikke finde Director's Cut nogen steder, men så var altså theatrical også rigeligt. Altså, den kan I også sagtens se. Så kan I altid dykke endnu mere ned og se Director's Cut'en. Fordi det, man kan sagtens få det ud af den, man skal via theatrical. Ari Aster, han er også meget, meget brutal i sin film. Ja, ja, han er ret ligeglad med, hvad han viser. Altså, ja, det, altså, det er, der du bliver ser godt imellem. Nok en for knust sit hoved, bogstaveligt talt. Ja, og det er jo etterstuberen er en fantastisk sekvens. Ja, ja. Det der skud oppefra, hvor hun står, og så med Bobby Krillex' musik indunder. Fuck, jeg elsker det. Der, hvor hun kommer op, og så står hun sådan her, og så kører kameraet op, og det ser så sygt ud med de der hvide klitter. Og sådan det er jo sådan en kridtmine, eller hvad fanden det hedder, kalkmine, eller hvad fanden det hedder. Fuldt, altså det ser så sindssygt ud. Men han har filmet i Ungarn. Okay. Ja. Ikke i Sverige? Nej, den er skudt i Ungarn. Det er noget med, kan du se, der er sådan en stor indgang, de har lavet. Ja. Den står der stadig. Ja, det har jeg også. Men de har bygget helt, alt sammen er bygget op fra bunden af. Sindssygt. Ja, alt er bygget fra bunden. Kan du vide, hvorfor de har optaget den i Ungarn og ikke i Sverige? For det ligner Sverige. Det ligner Sverige, men det er jo nok, fordi det måske har lignet Sverige, og det har måske været billigere. True. Eller nemmere. Og det er sikkert også, ja, nemmere nok, fordi, og billigere. Men nok også nemmere, fordi der er sikkert en masse naturlove, som Sverige har, som Ungarn ikke har. Det er nok det. Så det er jo, altså det er jo sådan noget, det er jo det. Altså, hvorfor vælger man at skyde det og sådan noget? Det er jo samme med Tenet for eksempel. Hvorfor skyder de i Danmark, hvis det skal være Norge? Hvorfor ikke bare tage til Norge? Men det er jo, fordi vi har mange vindmøller. Ja. Og det ja. Har måske lige matchet instruktørens vision, hvordan location så ud. Så det er jo nok, jeg tror, det man gør, det er, at man tager rundt i hele verden og kigger på, eller man siger, okay, vi kan vælge at skyde her. Så tager vi rundt og kigger på de forskellige steder, og det, der lige er fedest, det er det, vi tager. Men så alligevel, så ser vi sådan perioder, så er det Istanbul, der er mega hot. Så bliver alle film optaget i Istanbul. Så ved, så alle inkluderer James Bond, Taken, alle har bare Istanbul. Alle til Istanbul. Det er jo faktisk, der er også, det er også det der, men det er, jeg tror, det er meget med relevanter og sådan noget, fordi, og pris. Ja. Virkelig meget pris. Fordi sådan noget, for eksempel Breaking Bad, var jo tænkt til at skulle være en tv-serie, der foregik i LA. Okay. Men det var bare billigere at skyde i Albuquerque. Hmm. Så det gjorde de. Og det blev så bare, du ved, sådan, det blev så mega ikonisk ved serien, at den foregår i Albuquerque, New Mexico. Ja, det skal nok passe. Det er alt for lang tid siden, jeg har set den serie der. Samme her. Jeg lånte til min far. Far, får lige set lortet færdigt. Jeg vil meget gerne have det igen snart. Ligger det ikke på Netflix? Jo, men jeg har dem på Blu-ray, så ser man det. Når man har det på Blu-ray, så ser man det på Blu-ray. Ja, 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 ja. Slut, plot, final. Gud, jeg har købt, for at hoppe tilbage til dit første segment, jeg har købt, hvad hedder den... Chernobyl. På Blu-ray. Ja, efter du fortalte mig det sidste, så har jeg købt den selv. Fuck, hvor fedt. Den står derovre et sted. Sikkert stadigvæk i plastik. Har du aldrig set Chernobyl? Nej. Har du aldrig set Chernobyl? Jeg har ikke set Chernobyl. Jeg har hørt kun gode ting om den. Chernobyl. Er fars far så med i? Ja, det er han. Det fandt jeg lige ud af. Det, altså, Chernobyl var virkelig, det var virkelig en god serie. Virkelig, ja. Også fordi det er en miniserie. Så det er bare, det er 6 timer. 5-6 timer. Bum, så er du også der. Er det rigtigt? Ja, ja. Det er 5 afsnit. 4 eller 5 afsnit. Er det ikke mere? Eller 6 afsnit måske. Sindssygt. Et sekund. Han løber. Godt. Det er det gode, at du gerne lidt lige i front. Det gør den så slet ikke. For så skulle du næsten have gjort en indsats med at få den til at ligge længere ned. Hvor fuck er den henne? Den ligger lige der. Er det ikke det? Der. Øverst. Er det ikke den øverste?
Jeg kunne genkende den. Jo, jeg var sikker på, at den lå ikke øverst. Man kan ikke se skoven for bare træer. Det er nærmest det. Der er 321 minutter. Fik du den så på Føgtex-tilbud? Ja, 5-part miniseries. 100 kroner. 99 kroner. Ja, 99 kroner. Det var en virkelig god serie. Der er en podcast med faktisk også. Fedt. Du kan finde på podcast-app. Jeg hader podcast. Hvor de, ja. Men nej, den er virkelig fed, og den er virkelig godt skudt. Stellan Skarsgård med, og hvad hedder hun? Emma Watson. Det hedder hun ikke. Emily Watson. Fan-teori. Midsommar. Nå, ja, midsommar, ja. Ja. Jo, ja, det var det, vi snakkede om. Hvad nu hvis, at vores karakter... Nej, nu er jeg opholdt. Undskyld. Tjernobyl. Vi er tilbage ved Tjernobyl. Er jo skrevet, og jeg tror også instrueret af en af mændene bag... Altså det, han har lavet før, det her, det er sådan, han har skrevet Scary Movie. Er det rigtigt? Ja. What? Så han er gået fra at skrive sådan nogle dumme komedier til at lave den her. Og så har han bare været i silence i 10 år, 14 år eller noget. Altså det er sådan, det er en lidt sjov ting. Sygt. Men det er ligesom, hvad nu han hedder, han har det mest danske navn i hele verden, ham der spiller Polle for Snave. Han er kendt som Polle for Snave, men han er meget sådan en vanvittigt dygtig skuespiller. Ja, han er, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Jens eller andet. Jens Andersen. Jens Andersen, ja. Ja, mener jeg. Jeg ligger ikke ud på bloggen, men jeg tror, han hedder Jens Andersen. Han er mega god i Frihed fra det onde. Han er vanvittig Frihed fra det onde, mand. Nå. Nå, men jeg havde en fan-teori omkring midsommer. Hvad nu hvis, at Danny i teorien er enebarn, og ikke hedder Danny, men hedder så søsterens navn, og... Nå, det er så hende, der er bipolar. Og alt, nej, ja, alt det vi ser er egentlig bare sekunder, inden hun dør, når hun sidder og tager det der benzin. Nå. For det handler jo om at give slip og møde noget nyt. Det kunne jo godt være. Nu smider du sådan en himlen. Nu laver du faktisk sådan en fan theory. Ja, det gør du lidt. Du kører en Charlie Kaufman på den. Har du set hans nye I'm thinking of ending things? Nej, men jeg vil sindssygt gerne se, men jeg vil bare gerne lige have det rigtige mindset. Det skal du have. Og du skal nok det var svært, fordi jeg fattede ikke noget af den første gang jeg så den, men så læste jeg lidt op på den, og det gav meget mere mening efter jeg læste op. Okay. Skal vi læse op på det før man ser? Jamen, og det er jo fandme det jeg ikke ved, om man burde gøre. Ja. Den er vanvittig, den film i hvert fald. Ja, okay. Jeg gider ikke rigtig, jeg vil ikke spoil noget. Nej. Så. Hvad tænker du om det? Jamen, det er en fin fan-teori, men det er jo ikke det film, man handler om. Altså. Vel? Nej, fint. Det er dig, slut, brugt finale. Men det kunne godt være det. Det kunne godt være, men det er det ikke. Nej, men det tror jeg sgu ikke på det. Nej. Nej, men jeg kan skikke lidt fan-teori. For der er sindssygt mange fan-teorier omkring filmen. Ja, men jeg kan skikke lidt fan-teori. Jeg synes bare, nogle gange så bliver fan-teorier, de er også out there. Altså, så fisker man virkelig. Ja. Men ikke lige den her. Nej. Jo. Altså, hvis jeg præsenterede sig for Ari Aster, så har han nok sagt det samme som dig. Ja, det kan det jo godt, synes jeg godt være. Hvis if it makes your dick hard, I guess. Ej, men jeg tror egentlig for mig, så er det fordi, at jeg ikke helt forstod, hvorfor, altså, det var lidt mærkeligt. Hvorfor, altså, søsteren begår selvmord, og det på sådan voldsom vis, og så... Det er jo katalysatoren til hele fortællingen. Jamen, det er med på, men det virker også bare sådan, nå, okay, så er det handler om, ikke rigtigt. Du ved, jeg ved godt, det er den første dominobrik, det er med på. Ja, ja. Men det virker bare som så stor en ting. Det virker som sådan en voldsom stor ting, og det fylder så meget, både musikalsk, og så hele filmen bliver bygget op med det der horn der. Der bliver holdt nede, som bliver til en trompet, eller ikke trompet, men bliver til et rigtig horn. Ja, lige præcis. Gassed Up hedder nummeret fucking godt. Det er vold godt. Det hedder bare Gassed. Det hedder Gassed Up. Har du den ikke på vinyl egentlig? Jo, jeg har samtidig på vinyl. Jo, jeg kan godt se, hvad du mener, men altså, du ved sådan... Og det fylder meget, men selvfølgelig fylder det. Og hvis din... Har du en søster? Nej, en bror. Jeg har to bror. Hvis nu din bror, han begik selvmord og tog hele din familie med i faldet, ville det så ikke fylde ret meget? Jo, men det ville det da. Men det er jo ikke det, filmen handler om jo. Det handler om et breakup. Forstår du, hvad jeg mener? Jo, det handler om et breakup, men det er jo lidt du sådan... det er både breakup og så også det der med at komme videre. Så det er jo lidt en blanding. Jamen, jeg føler bare lidt, at præmissen... Jeg sidder og modsiger mig selv fuldstændig, fordi jeg bare ikke vil have din fancy musik. Ja, det må du gerne. Det er... Vi sidder i højeste ret lige nu. Ja. Ej, men det er fordi for mig... Fordi... Objection, daughter! I object! Ja. Så stand. Nej, men det er fordi, at... Nu har du siddet og fået fnuller på trøjen hele tiden. Kan du ikke lige fjerne det? Hvorfor siger du først det nu? Jamen fordi, at jeg ved ikke. Yes. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Få den der. Værsgo. Tak. Det er faktisk været trøjen. Nå, nej, det er fordi, at det film, den handler om, det break-up'et, det er at acceptere, eller gå væk fra toxic relationship. Jeg har det bare sådan, det var et problem før søsteren døde.
Så du mener? Ja. Hvis det er det sidste skub, hun skal have, behøver det at være et voldsomt drab af hendes søster, eller selvmord fra hendes søsters side, det kunne lige så vel være et skænderi, han kunne være utro, eller andet. Altså du ved, fordi vores essens i filmen, det er dermed, at hun skal komme væk, komme ud af det her. Jamen, giftige forhold. Jeg tror det den gør, hvad hedder det, det er, at den går ind, og den fuck out Danny op. Mm. Altså mordet på, eller altså, at hendes familie dør. Ja. Det fucker hende op psykisk. Og det er jo det, der ligesom gør, fordi du sådan, og det er jo virkelig der, at man ser, at Christian, han bare fucking pk, fordi han er pisse ligeglad. Ja, fuldstændig. Altså han tænker slet ikke, altså han ender så det næsten ikke en tank. Nej. Ikke også? Jo, han sidder og trøster hende og sådan noget, men du ved, altså... Ja, man gør det jo for sin egen skyld. Du ved, altså, han gør det jo bare fordi, du ved sådan... Og det er jo også det han siger, du ved, fordi alle hans venner, de er jo bare sådan, du har vel ud af det her forhold i et år, nu, hvorfor gør du det ikke, hvor han så bare siger, jamen, altså du ved, hvad hvis jeg gør det, fortryder og ikke kan få hende tilbage-agtigt, men du ved, bro, du er fucking ligeglad, jo. Ind i bjørnen med dig. Ja. Men jeg kan også se, hvad du mener, at det fylder meget, men det er jo fordi, du skal have Danny i den her sindstilstand. Ja. Altså, at hun skal være så ustabil. Ja. Og så bliver hun smidt til et fremmed land med en helt anden kultur, som du ved, hedrer drab. Eller ikke hedrer drab, men altså du ved, nå, nu er jeg 70-75 år gammel. Mm. Goodbye. Ja. Ikke? Det var fordi min cyklus den er slut, og jeg giver livet videre. Og det viser hun, at hun sådan der. Kan jeg huske, hun sådan der. Ja. Du har jo kun set den en gang, har du ikke det? Ja, men jeg har sikkert set rigtig meget, mange analyser af den. Ja, så jeg føler, jeg har set den to gange. Analyser. Fordi det er sådan, jeg også lidt, jeg lidt kan komme frem til, og det som mange andre også nævner, det er det der med, at den der scene, du nævner, den på kalkklipperne der, at det er den, hvis ikke den mest afgørende, så tæt på scene i hele filmen, fordi de der to, de repræsenterer Danny og Jack. Christian. Danny og Christian, ja. Det er fordi, de bytter rundt på det. I vant til på IMDb, der er det jo... Nå, men... Ja. Ja. Danny og Christian, fordi at de... for det første, så har de sådan lidt nogle resemblance, de to der, de ældre der. Mm. Men det er også noget med de der heraklyfer, eller hvad filen det er. Runer der, de har, det er de samme som... Det burde du vide som Daner. Som Daner. Men det er ikke noget med det, det er nogle meget, meget, meget gamle, ubrugt nogen, han har brugt. Det er fra The Elder Futak. Og det var gammelt, ældre. Jeg mener, det er jo Elder Futak, ja. Det siger de i filmen. ja, men det er noget med, at hun rører med sin hånd, blod i hånden på, på en rune. På en rune, og det er hans, altså Christians, eller så er det hendes. Nå. Der er et eller andet med, at det symboliserer ligesom, at det par her, der er det ideelle par, der dør sammen, du ved, de er nået til vejs ende, de er lykkelige sammen, de repræsenterer det, som Danny gerne vil have. Ja. Men hun ligesom går for hende, det kan jeg ikke få med Christian. Christian. Jeg har faktisk ikke så mange analyser på filmen. Jeg tror bare, jeg har ladt den bearbejde selv. Ja. Det lyder super arrogant. Altså, det lyder virkelig fucking... Jeg havde ikke behov for det. Det lyder virkelig... Jeg har set nogle fun analyser. Hvis jeg gav den 3 ud af 5 første gang. 3,5. Jamen, jeg ved ikke... Jo, jeg har set noget, men jeg tror, jeg har haft dem kørende sådan i baggrunden. Altså, jeg har ikke set det ud nærstuderede analyser, som jeg gjorde med for eksempel I'm Thinking of Ending Things. Ja, okay. Da jeg var færdig med at se den film, der gik jeg ind med det samme, og bare sådan, jeg skal lige se en video på det her. I'm lost. Ligesom Enemy. Jeg ved ikke, måske jeg er Enemy. Men jeg tror, okay, måske... det er svært med at tænke, at jeg vil tænke. Den er baseret på en bog. Det er ikke simpelthen. Bum. Jeg ser den, og så ser jeg analyse, og så ser jeg den igen. Fordi hvis lige så snart du ved, hvad den fucking bog handler om, ja, så kommer filmen til at give så meget mere mening for dig. Okay. Altså sådan virkelig. Hmm. Jeg glæder mig til at se den. Ja, det skal du virkelig gøre. Altså, den er måske en af årets bedste film. Fedt. Ja. Men jeg er ikke så stor fan af... Hvad hedder den... Sunshine on a Spotless Mind. Nå, Eternal Sunshine on a Spotless Mind. Eternal Sunshine, ja. Ikke bare Sunshine. Det er uendelig solskin. Det er uendelig solskin. Du skal prøve at se nogle andre film, han har skrevet. Han har nok instrueret Eternal Sunshine. Kaufman. Nej. Han har instrueret... Hans instruktørdebut er en fuldstændig sindssyg vanvittig film, der hedder Synecdoche, New York, som ligger på Filmstriben. Mm. Og den er fuldstændig vanvittig. Altså fuldstændig vanvittig. Og, og så lavede han Anomalisa, og så har han lavet I'm Thinking of Ending Things, og så har han ikke instrueret flere film, Kaufman. Okay. Hvorfor synes jeg, at det var ham, der har lavet Eternal Sunshine? Det er, han har skrevet den. Han har skrevet manuskriptet. Okay. Han har skrevet manuskriptet til Eternal Sunshine of the Spotless Mind, Adaptation, Being John Malkovich. Okay. Det er jo det, tror jeg. Ja. Han er vanvittigt dygtig manuskriptforfatter. Det var ikke ham. Nej, det kan også sige, men det vil han også have skrevet, den her writer. Han er der. Tunnel. Kaufman. Værsgo. Kaufman. Ja, vi har den der. Nå,
Den er virkelig god. Og det er jo hans debut. Instruktørdebut. Og det er sådan en film, der bare er larger than life itself. Sygt nok at have Philip Seymour med i din debut. Ja. Og han er vild nok. Og han spiller virkelig godt i den der film. Men det var heller ikke den, vi skulle snakke. Fuck, vi er gode til det her. Men nej, Midsommar, hvis I ikke har set den, så gør jeg selv en tjeneste at gøre det. Eller se den. Og der er mange, der har været lidt sammen, det er jo ikke en rigtig gyser. Nej, og, altså, den er, det er bare fucking godt drama. Ja, altså, det er jo en gyser. Nej. Den er jo ikke hyggelig på noget tidspunkt. Ja, måske lidt. Ja, det er lidt måske. Altså, jeg mener, sådan en gyserfilm er uhyggelig. Der er ikke, du har jumpscare, altså sådan noget. Altså, den er grum. Den er grum. Altså, både sådan, den er klam, men ja. Også grum, fordi den er psykisk grum. Og så Josh, han får pap og hoved. Kan man blive lidt bange. Ja, det er rigtigt. Og der er sådan, der bliver hængt op. Ja. Hans lunger stadig trækker vejret. Fuck, det er ulækkert. Ja, det er en blood eagle. Ja, fuck, det er ulækkert. Det gjorde man jo ikke. Eller det går der jo savn om, at man gjorde i vikingetiden. Altså, uanset hvor modbydeligt det er, så er det eddermame med et flot håndværk. Det er det. Og skalpere en fuldstændig op og tage... Altså, rive lungerne ud igennem ryggen. Mens de stadig er i live. Mm. Og det er jo det, han er. Da de kommer ind til ham. Han trækker vejret jo. Simon hedder han. Ja. Kommer jeg lige tanke om. Ja, fordi det er Conny og Simon. Fordi han går der, hvad hedder det, Ingemar går og siger. Hvad fanden er det, han siger? Fuck er det. Noget med du ved. Hvad fanden er det nu? Actually, when Conny and Simon met each other, I was dating Conny. Så kigger hun bare sådan. We weren't dating. We were on a date. And I didn't even think it was a date. What I'm trying to say is that we knew each other. Ingemar. Og så offrer han sig selv. Og det går fucking ondt at blive brændt på bålet. Men det er en smuk film. Og soundtracket er virkelig, virkelig, virkelig godt. Etterstuban er et nummer, der stiller sig ud. Ghast er et nummer, der stiller sig ud. Mm. Og Fire Temple står bare som du. Og det er især Ghast. Når man ser filmen, så tænker man sådan. Wow, ja. Fordi det starter som en ting og ender som en anden ting. Jeg kan godt lide, at vi sidder og siger, at I skal se filmen, og vi sidder, altså vi spoiler alle de film, vi snakker om. Altså vi har spoilet alle film. Ja, ja. Det er sådan, det er en hyggeklub. Det er noget hyggeligt. Det er hyggeligt, og der sker godt. Men lad os tage nogle film. Kan vi gøre noget det? Jamen, du har jo lovet serierne. Ja, vi har lovet det. Så lad os snakke om Uncut Gems. Det er også fint, jeg har ikke så meget at sige om Uncut, så der kan du næste køre. Uncut Gems synes jeg er fantastisk. Det er en film lavet af Safdie-brødrene. Og faktisk apropos Safdie-brødrene og Midsommar, vi lige snakkede om, så ligger der på YouTube, kan man finde en 20 minutter lang video, der er mega fed med, hvad hedder det, Ari Aster og Josh og Benny Safdie, der sidder og snakker om Scorsese og nogle af hans tidligere film og kortfilm. Fordi Criterion har udgivet sådan noget, der hedder The Scorsese Shorts. Okay. Og jeg har altså ikke shorts, som I du ved, bukser, man har på. Kortfilm. Kortfilm. Og jeg skal virkelig se nogle af de film, fordi det var virkelig interessant. Ja. Og han har lavet nogle dokumentarer. En dokumentar, der hedder Italian American, eller sådan noget, som er en dokumentar om hans forældre. Okay. Og så har han lavet en anden dokumentar, der hedder American Baby, som handler om en af hans kammerater, også, eller en buddy, han havde, en der hedder Stephen Price, eller sådan noget, Stephen Prince, med ham, der bare sidder og snakker om sig selv, og fortæller anekdoter. Og det skulle være virkelig godt. Altså, det skulle være virkelig fucking godt. De i hvert fald, altså du er sådan, Safdie-brødrene og Ari Aster, de sidder bare med, du ved, hård pik i 5 minutter og bare, fuck, det er godt. Scorsese! This is so cadaveri! Hvad er de ellers har lavet, Safdie-brødrene? The Good Time. Eller ikke The Good Time, de har lavet Good Time. Good Time, ja, okay. Som de fleste nok har hørt om. Good Time ligger på Netflix. Det gør Uncut Gems, by the way, også. Det er sgu da med, hvad hedder han, Robert? Robert Bardensons. Good Time ligger på Netflix, og det gør Uncut Gems også, fordi Uncut Gems har faktisk ikke nogen Blu-ray i Region B, så den skal købes på Region A. Men det er jo ikke et problem. Det jeg kan gøre nu, for jeg har fået en Region B. Det var et sjovt lille eventyr, du var ude på. Ja, for helvede sikkert eventyr med den skide Blu-ray-spiller. Men det er ikke det er lige meget. Uncut Gems blæste mig bagover. Ja. Altså fuldstændig. Det var fantastisk at se Adam Sandler. Adam Sandler er så god i den film. Ja. Han er født til at spille. Nej, det er han ikke. Han er født til at spille rollen i Punch Drunk Love, Barry, men han har aldrig været bedre end i Uncut Gems. Det er et rigtig godt eksempel på roller, hvor man kan sige, den her kunne have spillet andre. Nej, aldrig i livet. Ja. Jonah Hill skulle have spillet den. Ja, rigtigt. I en periode. Men det kunne han have sagt. Men de har altid skrevet den fuldstændig om. De har altid sagt, det er en film, de har prøvet at få lavet den i sådan noget 10 år. Okay. Har de vel lavet den. Ja. Og de har været i produktion eller sådan noget pre-production et par gange og sådan noget. Du kan finde dokumentar et sted med dem, der snakker. Nå, men jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det var nok også på Criterion Channel måske. Sikkert nok. Det er lige meget. Men
Uncle Jim, altså, og de har altid ville have Adam Sandler, men så var der bare til, hvor de bare sådan, så fuck det, så gør vi det med noget. Nogle andre. Så var det vist også Michael Jordan i stedet for Kobe Bryant og sådan noget. Okay. Nej, så var det Kobe Bryant, undskyld, i stedet for. Så var det med Kobe Bryant i stedet for KG. Hvad nu? Han hedder KG. Det er Keith. Nej, det er Keith. Hvad hedder han der? Det er Keith Stanfield, det er ikke ham. Det er ham, der spiller... Nå. Det er ham, hans kammerat. Der. Kevin Garnett. Kevin Garnett. Kevin Garnett, baseball. Nå, er det rigtigt, ja. True, ja, yeah, sorry. Yeah. KG! KG! Ja, ham altså, meget høje. Ja, ham høje, basketballspilleren. Ja. Men Uncle James, det der er så vildt med Uncle James, det er, at den formår at give dig syg angst. Og du, er, altså, du bliver så stresset af den film. Ja. Det er virkelig en film, der elsker at stresse dig. Altså, det er sådan, den er bare... Også et virkelig, virkelig godt soundtrack, faktisk, af en, jeg kan huske navnet på. Det er for længe siden, jeg har set den, faktisk. Det kunne være sådan, at jeg skulle gerne se den. Jamen, jeg har heller ikke set den. Jeg har set den 6 gange i år, jo, alene. Det er så sindssygt, jeg så den jo, da den, et par dage efter, den kom på Netflix, sammen med nogle kammerater, og dagen efter satte jeg den på igen. For jeg kunne bare ikke få nok. Altså, jeg synes, den var så vanvittig. Jeg elsker det. Altså, jeg elsker den film, og du ved, jeg sveder så meget, når jeg ser den, og jeg sidder på kanten, selvom jeg har set den, og ved, hvad den slutter med. Ja, ja. Du havde også set den, ikke? Jo. Du, altså, du ved, selvom jeg ved, at han dør til sidst, så jeg er stadigvæk under hele den der basketballkamp. Altså, du ved, jeg føler jo, som min roommate Rask, han siger, han føler, at han har penge på den her basketballkamp. Ja. Altså, han føler selv, at han har fucking penge i stedet. Ja, ja, ja. Fordi du, det er så fucking godt lavet, det er så godt klippet, det er så godt filmet, det er så godt instrueret, det er... Du, og alle spiller fucking godt i filmen. Alle spiller fucking godt. Lakeith Stanfield spiller virkelig godt. Ja. Julia Fox spiller fucking godt. Hun hedder Julia Fox. Ja. Spiller absurd godt. Gud, hun hedder Julia, hun spiller en, der hedder Julia. Ja, ja, men det er lidt sjovt. Mange af skuespillerne er jo også, for eksempel Julia Fox, og ikke rigtig skuespiller. Det er en af Safdiebrødrenes venner. Hun har også lavet nogle film efter filmen. Mm. Men du, det er en af Safdiebrødrenes venner, og mange af dem, der sådan er med i filmen, det er bare folk, de kender eller har mødt på gaden og været sådan, fuck you nice. Okay. Agtigt. Altså du er sådan, det er du er sådan bare Randy's. Ja. De er virkelig gode til at få du er, altså rigtige mennesker med i deres film. Og det er også derfor jeg tror de er så gode til at spille rigtige mennesker et eller andet sted, fordi altså det, alt virker så fucking ægte. Ja. Du ved, karaktererne virker så ægte, fordi du, det, altså det er bare dem, basically. Ja, ja, ja. Og det er også en personlig film for dem, fordi deres far har arbejdet i New York's Diamond District. Og det er ligesom derfra fra du er en anekdote fra deres far, at de ligesom har fået idéen til filmen. Mm. Og så de taget den ud i Diamond District, hvor folk, de kender jo alle dem der, og bare sådan, hey, we're gonna make this film, bla bla bla. Så du er sådan, de kender jo alle det, altså, de er jo inde i miljøet et eller andet ja, sted. Ja, ja. Så du ved, altså det er fucking vildt. De kender jargonen. Lige præcis, lige præcis. Og det kan man virkelig mærke, fordi altså jargonen er der bare. Ja, ja. Og filmen starter bare lige på fucking hård. Ja. Altså du er sådan, du får bare ikke lov til at slappe af. Men det som jeg tog med fra filmen, det der sådan ligesom gjorde størst indtryk på mig, det var slutningen. Fordi slutningen, den pisser dig fuldstændig af. Du bliver så pisseirriteret der. Men man bliver ked af det. Ja, man bliver ked, men jeg bliver faktisk mere irriteret. Men det er fordi, jeg var sådan, jamen selvfølgelig slutter den sådan, jeg kunne ikke slutte anderledes. Den slutter perfekt. Ja, den slutter perfekt, men det er pisseirriteret. Og den har en god slutning. Ja, det kunne man. Nå, det har det, fordi prøv at overveje det. Howard Ratner, Howie Bling, han, hvis han ikke var død på det her tidspunkt, ja. Alle de penge, han lige har vundet, dem har han spillet op og sat sig endnu større gæld. Ja, det er rigtigt, ja. Altså, han var ikke blevet klogere eller kommet videre. Altså, han har bare spillet lort op igen, og så har han kommet i problemer med, nok ikke med Arno, men med nogle andre. Ja, nogen der er lidt større, ja. Ja, ikke også? Altså, han var bare hele tiden kommet i problemer. Ja. Ikke også? Så du ved, den skal slutte sådan der, og han slutter med et smil på læben. Han har lige vundet, han har lige vundet 1,8 millioner dollars, og så han når ikke engang at opfatte, at han bliver skudt. Ja. Han når ikke opfatte, at han dør. Han bliver bare skudt, og han ligger der på gulvet med et smil på læben. Ja, han ligger med på gulvet han nemlig med et kæmpe smil på læben. Ja, det er rigtigt. Han er det gladeste, han nogensinde har været. Ja. Bam! Også fordi han havde ret. Han, de sidste kvarter, det der angstprovokerende kvarter af filmen, der sidder man jo sådan, ej, jeg håber, han er ret. Altså, jeg håber, han gætter rigtigt. Ja, ja, og selvfølgelig, fordi han... Og det er det, han er jo faktisk han er jo ret god gambler. Ja. Han er jo også, du, det der bet, han ikke vinder på, fordi at Arno og dem, de kommer og annullerer det, der havde han jo vundet. Han havde jo, det er det, han ser, han har vundet, og så finder han så ud af, at bettet det blev aflyst, ja, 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 eller blev cancelled. Ja. Så han er jo god til det, men han er bare blevet spillegal. Ja. Og så er han er et dårligt menneske. Det er han jo. Det må man sige. Altså, he's a bad person, fordi du ved, han er ligeglad med andre også, og du ved, han er meget tænker på sig selv og sådan noget. Mm. Men man kan ikke andet end at sympatisere for ham. Nej. Og det er jo det, du ved, han er fucking godt skrevet. Han er og en sælger. Spiller den. Altså, ja. Han er en sælger, så selvfølgelig. Altså, det er jo ligesom, når du møder en sælger, så er det også, de kører på de der parametre, der, så du synes, at han er sgu da meget nice, ham her. Men det er en facade. Og det er lidt det, han gør. Han er fuck, jeg elsker den her film. Jeg elsker den her film. Det gør jeg, det har jeg sagt om alle sammen. Men det var jo lidt ærgerligt med Uncut Gems, fordi den blev for vildt overset til The Oscar Show.
Ja, selvom det jo var den, de, altså, de virkelig blev promoveret for, hvad hedder de det? Satellite. Nej, A24. Okay. De promoverede virkelig meget for Uncut Gems, men det gav bare ikke på det. Altså, det var sådan, den er blevet snuppet i, skal jeg lige finde det her, skrevet i en af mine Letterboxd-reviews. Mm. Hvad jeg synes, den blev snappet i, snap. Du skal ikke synge den. Når du tænker, flip. Den tror jeg også, vi alle sammen har hørt nu efterhånden. Ja. Ja, hvis man følger Anders Hemmingsen, så har man i hvert fald hørt den. Men jeg har faktisk også en meget sjov historie. Anders Hemmingsen, han malker lige så meget den der pillefingersang, lige så meget som Rockstar Games malker af GTA 5. Ja, det er korrekt. Hvad fanden var det, jeg skrev her? Jeg elsker min review. Min første review er langt, og så min næste review er også langt. Og så kommer der review, don't judge me, I love this film and Howard Ratner might be one of my favorite characters of all time. Og den holder altså stadigvæk. Fedt. Og det skal lige siges, jeg ser filmen 1. februar, 2. februar, 10. februar, 29. februar, 11. april eller 26. maj. Det er altså... Jamen, du har også en hjembiograf. Paladset. Der. I don't really need to say more about this film other than it being fucking amazing, so I'll talk about which categories I think it should have been nominated in at this year's Oscars. Og der havde jeg nemlig sagt, at den skulle være nomineret for Best Picture, Best Director for både Josh og Benny Safdie. Er der nogensinde nogen, ja, er der nogensinde en duo, der har vundet? Det tror jeg, de gjorde Coen-brødrene. Med No Country for Old Men, ja, tror jeg faktisk. Jeg kan ikke huske det. Skal jeg tjekke op på det, mens du taler? Ja, tak. Best Original Screenplay, Best Actor, Adam Sandler, han skulle have vundet. Nej, måske. Det er svært. Joaquin Phoenix vandt. Det var også bare hårdt, fordi både Adam Driver, Joaquin Phoenix og Adam Sandler spillede fucking godt i år. Ja. Men Sandler var, altså, var vanvittig i Uncut Gems. Best Supporting Actress, Julia Fox. Best Cinematography, Best Soundtrack, Best Soundmixing. Og den skulle have vundet 100% for Best Soundmixing, for det her er en film, der er mixet til perfektion. Okay. Skal jeg selv lade, hvad den er vundet? Ja. Altså, No Country for Old Men. Oscar winner, Best Motion Picture of the Year, Best Performance by Actor in Supporting Role. Har vi på dem. Best Achievement in Directing. Ja, så vandt de. Ja. Så de var sgu givet dem for to statuetter. Det tror jeg. Sygt. Det ikke være sådan, de sådan, altså, latterlig mange karat guld. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke engang, jeg ved ikke, om det er guld. Er det ikke det? Så er det guldbelagt. Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke, men jeg tror, at de får begge to, eller hvad? Jo, fordi du, når de giver til soundmix og sådan noget, så er der flere mennesker, der får dem. Det kan også godt være, at de bare har blevet enige om at nominere en. Altså, du, det er jo en konebrødrende film, men det er tit og ofte, så står der bare, du, så det er måske bare kun Ethan eller Joel Coen, der er nomineret. Ja, okay. Jeg ved det ikke. I don't know. I don't remember. Har du fået sagt det, du vil sige om Uncut Gems? Der er så meget at sige om den film. Altså, der er så meget at sige om den film. Den er så fantastisk. Alt ved den er genialt. Ja. Den er bare, du, sådan, den er... Jeg tror, jeg skal se den igen. Den er virkelig nervepirrende. Det der, den der scene, hvor han kommer hjem til sin lejlighed, hvor Julia ikke er hjemme, hvor han er lige ud hit it big og sådan noget, som jeg så ikke har alligevel, men det var sådan... Han tror, han har vundet fucking mange penge. Kommer han hjem, og hun er ikke hjemme endnu, og så sidder han og gemmer sig ind i skabet. Og jeg sad, du ved, og var så panisk angst for, at hun kom hjem med en anden. Yeah. Jeg var sikker på det, fordi alt går galt for ham. Alt går galt for ham. Det gør det sjove er jo, fordi du forventer, fordi, som du siger, alt går galt. Jeg forventer bare, at hun er ham utro med en anden. Og det er hun ikke. Men de tager du lige på næsten, fordi at det går galt for ham, fordi han har ikke vundet. Ja, selvfølgelig, men du er sådan... Og, du ved, og så er der bare et mega sindssygt skud af hende der, Julia Fox's ass, man. Holy shit, that's an ass. That's an ass. Fuck, den store røv. Men, men der er så meget godt ved den film. Du ved, Adam Sandler, Howard Ratner, det er en vanvittig karakter, og Adam Sandler spiller den fucking godt. Altså til perfektion. Den rolle er... Altså, man, det er så fucking absurd godt. Det er faktisk lidt vildt, at Adam Sandler kan lave et... Han kan vende til, altså, hvad kan man sige, fordi han har jo ikke vendt tilbage, for han har lavet 12 dårlige film for inden det her på samme år. Altså. Men det er jo bare, altså Adam Sandler, jeg tror, altså han er fucking genuine. Altså han er mega genuine, mega lækker, nice guy, der bare, du ved, vil hygge sig. Så, du ved, sådan, så laver han nogle lortefilm, men han tjener jo penge på det, og så er det bare sådan, når han, så er han lige sammen med sine boys. Ja. Hvor skal vi til hen? Den her gang, drengen. Jeg vil gerne til Bali. Godt, så laver vi en drengerøvende 4 i Bali. Ja. Ikke? Altså det er jo basically det, han gør. Ja. Men jeg har en lidt sjov anekdote om Uncut Gems. Og så lad os prøve at lukke den på den. Det er lidt synd, at det er Uncut, vi snakker mindst om, faktisk. For det er nok... Den er virkelig god.
Men altså, du kan jo altid overtale os, mig og Morten, til at være ved orkester. Jeg kunne måske lave sådan en helt afsnit med den. Og snakke helt afsnit om Uncut Gems. Men hvad hedder det? Jeg har en kammerat, der gerne vil se Uncut Gems. Og så siger han, at han kan ikke se den alligevel, fordi han har fået spoilet slutningen. Altså, at han dør. Og så hvad hedder det, og så var han sådan, så var sådan, hvad mener du med hvorfor, og han har kun set en halv time, og så var han bare sådan, han ville ikke lige synes det var særlig fedt, at altså at han skulle sidde og være så angst for at han så bare dør til sidst. Så var han sådan, fuck det, så gad han ikke. Så sagde jeg til ham, bro, det er bare en drømsekvens. Det er bare en drøm. Ja. Er du sikker? For det ligner ikke en drøm. Jamen, det er bare en drøm. Ja, ja. Hvad var det for et klip, du fik vist? Jamen, så sendte han et eller andet, så bare sådan, ja, det er en drøm, det der. Så kom han forbi en dag, så vi den. Så sagde han, skal vi prøve at se den? Bare sådan, altså, hvis det er bare en drøm, så vil jeg fucking gerne død. Så er jeg fucking klar. Ja, jamen, det er det. Okay, super nu. Så sætter vi den på. Så ser vi den, og så der, da han dør, så er han sådan, okay, du ved. De trækker den godt nok længe, hva'? Nå, jeg sorry, du ved. Jeg løg for dig, det er ikke en drøm. What? Men du ved, og så spurgte jeg ham, og jeg så bare sådan, det er fucking ked af. Og så var han sådan, nej, det skulle ikke være ked af. Tak, mand. Jeg har aldrig set den, hvis du ikke havde lavet for mig. Han var også vild med den. Ja, ja. Du ved, man har jo bare død, sådan, han gad ikke, du ved, investere sig så meget, hvis han lige ville bare døde. Nej, jeg kan godt sætte mig ind i mindset. Ja, ja, sagtens. Men jeg kan bare huske, at jeg så den første gang, og da han døde der, du ved, jeg var også død, sådan, jeg troede ikke på det. Jeg var sådan, eller du ved, du er ligesom hvis du ved, et familiemedlem dør, man er in denial, og man er bare sådan, nej, det lyder sådan, ja. Eller du ved, der er ikke nogen, der fucking kan dø, rigtigt, det gør. Ja. Du ved, sådan var jeg bare sådan, jeg havde det vildt, som om jeg lige havde mistet familiemedlem. Fordi at jeg var så, attached til Howard Ratner. Du ved, jeg elsker den karakter. Jeg elsker den karakter. Det kan være, du på et tidspunkt skal lave en liste over de bedste karakterer i en film. Det var da faktisk ikke noget med det. Nej. Der er Howard Ratner i hvert fald på. Og Ferris Bueller. Det dumme svin. Fra et eller andet Bergman-film. Nå, det dumme svin. Ham læreren der, var det ikke ja, det? Ja, præsten. Biskoppen fra Fanny Alexander. Fy for helvede, pikkåret. Han er forfærdelig menneske. Puh, ham kan jeg ikke lide. For en for satan. Yes, jamen så tror jeg, at vi kom rundt. Vi fik snakket om lidt mere end de tre film, jeg har taget ud. Men vi gik lidt mere dybden med dem. Og det kunne måske være, nu, vi skal jo lige prøve at lige lege med formatet her. Og ligesom prøve en masse forskellige ting af, og hvad jeg lige synes, der er fedt og grineren. Så du ved, næste gang jeg gør det her, så skal man måske, så skal de nok lige være fresh filmene, måske lige ses dagen inden eller sådan noget. Men ja, jeg håber da også, at I nåede det her. Altså, jeg håber selvfølgelig, at I har set de her film, fordi når I var, har vi spoilet alle sammen. Altså alle film, vi har snakket om, basically har vi næsten spoilet. Det er et meget spoiler-territorie. Ja. Jamen, jeg føler også, at folk er blevet lidt mindre følsomme over for spoilers. Ja, det er de. Og du ved, der er jo nogen, men det er også det, der, man kan jo sagtens sige, at denne afsnit indeholder spoiler for alle film, men det gør det jo ikke. Der er jo kun spoiler for nogen film. Jeg har ikke fortalt, at, hvad hedder han, jeg kan ikke komme på en spoiler lige nu. Overhovedet, det er mærkeligt. Det er meget underligt, faktisk. Ja, så jeg kan sgu godt lige komme på en spoiler. Ja. Jesus, han dør. I hvilken film? I Bibelen. I film? Det er en bogspoiler, så. Ja. Jesus dies. Og Snape dræber Dumbledore. Men ja, der var en. Tusind tak, fordi I gad at høre med. Det har været en fornøjelse, som altid. Og så må I jo have det pissegodt derude. Og så for helvede få nu set nogle film.